er kommet rigtig godt fra start i dag. Det bliver vigtigt for dem alle sammen. Holdene altså, hvis vi lige skal summere op. Region Varde her med Bachelor Masters Corneliusen, Jonas B. Andersen og Mikkel B. Andersen. Og Holsted Tigers, jeg må indrømme, jeg har altså lidt fedus til det Holsted-hold der i aften. Det ser stærkt ud med Nicky Pedersen, Rasmus Jensen, Bjarne Pedersen, Kasper Lykke Nielsen og Jonas Jeppesen. Esbjerg er altså med Niels Christian Iversen i spidsen, Mikkel Bæk, René Bak og Jesper Søgaard og så unge Patrick Hansen. Og Slangerup, de har altså Michael Jebsen Jensen, og ham vil vi nok høre omtalt som Michael Ligglad en del gange i interviewene. Sådan er det, han hedder ikke andet i Speedway-kredse end Michael Ligglad, men han hedder altså Jebsen Jensen. Så er det Kenneth Hansen, Mikkel Mikkelsen, finske Nicke Luna og Andreas Lyager. Det er de 20 gører, der kommer til at afgøre, hvor DM-pokalen skal stå henne. Hvor kommer den til at stå henne, Jacob? Det var noget af, det var lidt af en mavepuster, den der. Ved du hvad, det tør jeg faktisk ikke at spå på. Men jeg tror, der bliver fuldstændig kamp til stregen. Så har jeg ikke sagt noget for... Så har du ikke sagt for meget i hvert fald. Fordi jeg synes ikke, at jeg kan sige, at der er et hold, der er svagt her, eller et, der er bedre end det andet. Det synes jeg ikke. Spændende bliver det i hvert fald, og vi er ved at få lined op til heat nummer 1. Jesper Søgaard er det her, der skal ud i heat nummer 1 for Esbjerg. Og prøv at se der, hvordan koncentrationen lyser ud af dem dernede. Nu er det altså ved at være Jonas, tid til race. Jonas B. Andersen her, altså hjemmekøren fra Region Varde. Og det vi ser her i pitområdet, det er jo, her har du Steven Andersen, holdlederen, der lige står og kommer med de sidste ting. Men der er også ro på, ikke? Der er ikke for meget stress, Nicky Petersen i billedet. Han har prøvet det så mange gange før, og der har vi så hans berømte blæser der lige giver ham luft op under. Ja, og den skal de ikke glemme. Nej, det duer ikke. Han skal være kølet ned, ikke, så han ikke koger. Slangerups Kenneth Hansen med den gule hjelmfarve. Der kan du se, de andre kører står rundt om ham her og får ham sendt afsted. Michael Jebsen Jensen med ryg nummer 1. Og det er jo noget, vi hører igen og igen på holdene. Også fra Slangerup-mandskabet i år, der har sagt, jamen, at Slangerup har haft nogle svære år inden den her sæson. Men siger, nu står vi altså virkelig sammen som et hold. Det betyder noget, selvom der kun sidder en mand derude. Jamen, det gør det jo, fordi man kan sige, at speedway er jo en meget individuel sport, og det er den jo også ude på banen. Men det er vigtigt, at de får kommunikeret med herinde, hvordan ændrer banen sig, og hvilke gearing og dyser og tænding med materialet undervejs. Er der en, der sidder og hænger lidt med næbet derovre, så er det over at fat i ham og sige, ved du hvad, prøv at høre her, sidste gang jeg var ude, der gjorde jeg lige sådan og sådan, ikke? Så det er meget vigtigt, også fordi der er så store forskelle mellem dem her. Og nu har vi dem altså på vej ind. Nicky Pedersen er det her. Kenneth Hansen har vi der fra Slangerup. Nicky Pedersen selvfølgelig fra Holsted. Har kørt 14 sæsoner, tror jeg det er, fra Holsted. Har det rigtig godt i den klub her. Det er Jonas B. Andersen fra Region Varde. Så får vi lige Nicky Petersen her i billedet her, hvor man ser de sidste finjusteringer. Mekanikeren lige hen og tjekke der, om kæden er for slap, og kan koblingsskruerne lige skrues lidt ind, eller hvad det er, og så ruller man frem til starttapen. Hvor det er, at venstre hånd er på koblingssnoren. Her ser vi Kenneth Hansen fra Slangerup bag, der lige får justeret sin kobling her til allersidst. Og det er altså Jesper Søgaard, der starter på inderbanen. Jesper Søgaard fra Esbjerg på bane 2. Nicky Pedersen Holsted på bane 3. Jonas B. Andersen, Region Varde. Og så på yderbanen Kenneth Hansen fra Slangerup. Vi hørte jo altså Bent Juhl her love os, at man kan starte fra alle banerne, og man kan også køre på yderbanen til at starte med. Det bliver spændende at se. For vi ser jo som regel, at inderbanen starter med at være bedst, og så stille og roligt i løbet af aftenen, så kan det rykke lidt ud af. Her ser vi line-uppet, altså Søgaard, Esbjerg, Pedersen, Holsted, Andersen, Varde og Hansen, Slangerup. Vi er ved at være klar til heat nummer 1. Han
kommer altså skydende derude fra Jonas B. Andersen. Ja. Sikke en start af Region Vardekøren. Kenneth Hansen kommer godt med der fra Slangerup. Nicky Petersen er altså lige tabt et lavt meget, meget dårlig start. Og er altså nede på en anden tredje plads nu. Men nu kommer han indenom Kenneth Hansen. Kenneth Hansen bliver ude. Og skal ind der, kommer ind på tredjepladsen. Men det er altså Jonas B. Andersen ude foran. Nøj, en start han fik lavet. Nu er han under pres fra Nicky Petersen. Han er meget under pres fra Nicky Petersen. Han er altså hjemmeholdet i front, og det er noget af et bald i kåben her. Hvis han kan holde den hjem og slå tre gange verdensmester, så Nicky Petersen han presser meget hårdt på. Nicky der i indgangen af svingmand, han er altså ikke kommet forbi. En omgang tilbage. Det er Varde, Holsted, Slangerup. Og så er det Esbjerg på den sidste plads. Se om Nicky kan finde den sidste fart. Han trykker altså stadigvæk hårdt, men han forsvarer sig godt derop. Jonas B. Andersen gør det rigtig, rigtig stærkt, og han sikrer, ja, at Leon Varde en kanonstart ved at vinde første heat. Han slår altså Nicky Petersen, mens Kenneth Hansen napper et enkelt point. Der blev ikke noget til Jesper Søgaard fra Esbjerg. Det var altså lige nok, og det var altså fra bane 3. Bum, siger det lige for bane 3, som regel er den sværeste, ikke? Men han er bare kørt derned, Jonas B. Andersen. Og det er bare nødt til at sige, det er virkelig storartet, det han laver der. Han sætter lige tre gange verdensmester, Nicky Petersen, Holstedkøren på plads, og selvfølgelig også de andre to. Det der, det er så ballet åben for Varde. Sådan. Sådan skal jeg lige love for. Ja, den napper fint hele vejen. Ja, ja, ja. Jonas. Tillykke med sejren, Jonas. Dejlig start at komme afsted. Vil du vise lige, du kendte den bane derude? Ja, jeg kender den lidt. Altså. Vise linjen og sådan noget. Jeg skulle bare få start, og så bare holde den, så ikke noget at gøre. Og så Nicky Petersen lige i hælene. Hvordan var det? Ja, det presser lidt, men jeg kunne høre, hvor han kom ind, så det gjorde ikke noget. Tillykke med det. Tak. Og det kunne han nemlig. Han kunne høre, hvor han kom, så han kørte smart. Han var inde og lukke af i indgangen af svinget. Han vidste udmærket, at Nicky kom der. Nicky Petersen, hvad bander du over? Jeg fik jord på kjolen. Nej, jeg kom ikke rigtig fra starten. Jeg synes ikke, koblingen den slog til. De skal lige arbejde lidt. Der skete ingenting fra starten, men jeg fik mig kørt op på en anden plads. Og han vidste godt, hvor han skulle køre rundt henne for Region Varde. Så jeg var ved at køre op i bagel på ham 2-3 gange, men heldigvis tror jeg ikke af, men det var tæt på et par gange. Tak. Ja, det er aldrig en mand, der er helt tilfreds, når han bliver nummer 2, Nicky Petersen. Nej, det skal man da heller ikke være. Aldrig. Det er jo den første taber, nummer 2. Det må vi sige ja til. Her er vi ved at gøre klar til heat nummer 2. Og det var Rasmus Jensen, vi lige så med blå. Her der er det René Bak. Han kørte altså en stærk, stærk semifinale. Esbjerg-køreren Mads Corneliusen fra Region Varde med rød. Og så er det Michael Jebsen Jensen fra Slangerup. Vi har dem fordelt her, altså Holsted på inderbanen, så er det Varde, Slangerup og Esbjerg. Og Esbjerg, ja, de begynder sådan allerede, og altså, de startede med 0. Så skal vi lige have sat noget på vognen nu, Esbjerg. René Bak i den hvide hjelm der for Esbjerg. Ja, Rasmus Jensen, og der er altså et styrt ned i første sving. Ja, vi har styrt ned i første sving. Det er Mads Corneliusen, der ligger dernede og roer rundt. Det var ellers en rigtig fin start, vi fik fra Rasmus Jensen. Heldigvis er han okay. Og så er det selvfølgelig op til dommeren at tage beslutningen om, hvad der sker her. Her kører de afsted. Læg mærke til den røde hjelm fra Mads Corneliusen. Han er ikke helt bad. Han laver lidt en dårlig start, og så ryger han altså ned. Lad os se, om der er en lille smule kontakt for Rasmus Jensen, så laver en kanon god start. Han blev faktisk, hvis man lægger mærke til det, så har der sådan en dirt deflektor, som der hænger bagefter baghjulet på cyklerne, som tager belægning, så man ikke får det smidt op i hovedet. Der kan du se, den der op og kører i forhjulet der, ikke? Så det er faktisk det, der gør, at Corneliusen mister lidt kontrollen over den, så... Ja, og fordi så kan vi også se det officielle resultat. Det kommer altså en udelukkelse af... Men altså, dommeren har valgt at udelukke Mads Corneliusen for den her. Ja, Mads Corneliusen ude.
Nielsen, hvad skete derude, Mads? Jamen, vi kører lidt tæt alle tre ind i svingene, så Rasmus' størtdeflekt rammer mit forhjul. Jeg ved ikke, om vi kan se den igen lige. Det kan vi kan skærme lige herovre, vi kan gå og kigge den. Og så, altså, du er jo så blevet udelukket. Vil du lige kommentere på den, mens du lige ser billederne her? Jamen, jeg tror, at vi kommer ind her, der kører selvfølgelig blå og hvid kører ind imod mig. Der kan man så se, der bliver mit forhjul ramt. Som I tydeligt kan se, der bliver mit forhjul ramt, og jeg kan jo ikke køre til den anden side, hvor der er en mand, så jeg ved ikke, hvad de tænker, at jeg skal gøre i den situation der. Hvis ikke det er alle fire tilbage, så forstår jeg det ikke. Forstår du det? For det er jo ikke alle fire. Ja, men altså, man kan sige, der er jo en lille smule kontakt, men lad os høre, hvad de har nede at sige ved Stine. Jesper, ser du de samme tv-fotos, som jeg gør? Hvorfor var den dalen ryger han ud på det der? Jamen, han har da ingenting at gøre. Prøv lige at se lige nu. Lige nu. Der er ikke plads til ham. Han er nødt til at gøre et eller andet. Han kan da have ham den anden udvendig af. Jamen, prøv nu at høre efter. Han kunne da have kørt hjem fire mand. Så havde det da været rigtig fedt. Så havde vi da bare haft en masse folk på hospitalet. Jesper, det der, det er kraftedeme med om. Jeg står og kigger på ham. Det er rigtigt. Jesper, det der, det æder nemlig 100%. Prøv lige at se der. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker her, men det er ikke helt færdigt. Steven, hvad er det, dommerne forklarer den her udlukkelse med? Jamen, skal jeg være helt ærlig, så giver det ikke 100% mening, det jeg får at vide. Han siger, at Mads han bliver klemt. Han har ikke noget at gøre. Og så vælter han. Ja, han kunne have kørt igennem en masse folk, så jeg forstår det ikke. Altså, det er jeg bare ked af at sige. Jeg forstår det virkelig ikke. Tak. Men det er altså herren deroppe, der bestemmer. Når du sidder og ser den, altså, vi kan jo se, der er jo kontakt med hans forhjule. Hvad tænker du? Ja, men jeg tænker nok, havde de nu været på anden omgang, det var sket, og der var så lidt kontakt, som der var der, så havde jeg nok også udelukket Mads Cornelius. Jeg vil sige, at vi er så tæt ind i matchen nu her, at det er første sving, og dommeren kan godt tage alle fire med. Det, som jeg godt kan følge, han siger, Steven Andersen, holdlederen her, det er jo, at Mads, han er nødt til at lukke af for gassen, simpelthen ikke plads til ham, og det gør han også. Havde han holdt gas på, så var de virkelig røgnet af, ikke? Eller kørt mere sammen. Så, men der er en smule kontakt, og den er en lille smule tricky, men jeg havde nok valgt at tage alle fire med. Det betyder altså, at vi nu skal have afviklet heat nummer 2 kun med 3 kører. Mads Corneliusen får altså ikke lov at komme til start. Det er Rasmus Jensen Holsted på inderbanen. Så er det Michael Jebsen Jensen ude på bane 3. Og så er det René Bak Esbjerg på bane nummer 4. De fik lige så god en start, Region Varde, med en heatsejr i første, og nu står de altså med et 0 i anden. Det er jo sådan her, at det hele kan vende i løbet af 0,x. Men altså, de er selvfølgelig nødt til at afslutte det og videre. Steven Andersen står lige og snakker lidt med Esbjergs holdleder der i Pedersen. Så tilbage til omstart her i heat 2. Michael Jebsen Jensen slanger op køren for pakket belægningen. Og lavet lidt tykgummi eller juledekoration, som han siger. Og han ramte altså ikke starten alt for godt i første omgang, Michael Jebsen Jensen. Bestemt ikke. Det var Rasmus Jensen derinde. Ja, han lavede en røg afsted. Kanon god start, Rasmus Jensen. Og han er klar derinde igen. Vi har ham her. Holsted kører. Ja, nu skal René Bakker altså også se, om de er klar. 4 sekunder er der. Ja, nu kommer han op. Den altså igen derindefra. At Michael Jebsen Jensen har fart på at prøve udenop og lige lukke af. Ja, men Rasmus Jensen, prøv at se der. Allerede nu her i heat 2, begynder de at køre lidt op i banen. Hvor der er lidt mere løs belægning. Han er hurtig, Rasmus Jensen, Holsted køren. Michael Jebsen Jensen er hægtet lidt af, og så kæmper René Bak. En hård kamp. Esbjerg kører ned på tredje pladsen der. Men Rasmus Jensen er altså smuttet ude foran. Har fuldstændig styr på det her. Og så er det Michael Jebsen Jensen og René Bak, der snakker om at fordele henholdsvis 2 og 1 point. Sidste omgang.
flot stil der, Rasmus Jensen. Sidder helt roligt på cykelbånden. Går ind i det sidste sving. Indkasserer første heatsejr til Holsted i aften. Kommer der. Flot, flot. Rasmus Jensen. Michael Jebsen Jensen tager 2 point. Og så var der et enkelt til René Bak. God start på matchen fra Holsted. Officielle resultat på aftenen til heat nummer 2 i vindertiden 56. Holsted kører her. Rasmus Jensen i den blå. Farvel og tobak. Det er simpelthen starten, og så kører han lige med forhjul ind over den hvide streg der. Det er det, vi i Speedway-sporten siger lige efter bogen. Op og lukke af for Michael Jebsen Jensen, og han var ikke engang på noget tidspunkt under pres. Sikker sejr til ham og til Holsted. Rasmus Jensen, forklar lige, hvorfor du startede så godt. Jeg ved sgu ikke. Det ved jeg ikke. Rød virker til at være rigtig god derindefra, så lave den 2 gange mod de drenge der, det kan man vist ikke klage over. Kan jeg bare fortsætte det i aften, så skal det nok gå godt. Tak for det. Den er selvfølgelig, men jeg har ingen fart på ude i hjørnen, så jeg skal finde et eller andet, der virker til den næste. Snak masser på drenge. I har kun 1 point efter 2 heats. Ja, der skal ske et eller andet. Tak. Der er måske noget, og det skal helst ske hurtigt. Man skal ikke have for mange nuller og ettaller, så er man altså lige pludselig sat godt bagud i sådan en match her. Nu er det tid til aftens heat nummer 3, og der er det Sam Masters fra Region Varde, der har den inderbane, som ser god ud lige nu. Men på bane 2, der bliver det Niels Christian Iversen fra Esbjerg. På bane 3, Kasper Lykke Nielsen fra Holsted, og så er det Mikkel Mikkelsen fra Slangerup ude på yderbanen. Ser Niels Christian Iversen her holder en lille smule akavet der lige bagved. Jeg tror, det er Sam Masters, der har taget fejl af, hvor han skal starte. Og det kunne være, han sad og krydser fingre på, at det gik, og så han lige kunne rulle ind på inderbanen. Se, den napper jeg, hvis vi fortsætter sådan her. Det havde ikke været så dumt. Nej, hvis ingen vil have den, så tager jeg den. Ja, ja. Det ville være fint. Sam Masters er kommet på plads på inderbanen. Niels Christian Iversen på 2'eren, Kasper Lykke 3'eren og Mikkel Mikkelsen på 4'eren. Sam Masters på inderbanen. Ja, en drømmestart der fra Australien og Region Varde, og der trykker han så lige på knappen deroppe, Jesper Stentoft. Og jeg vil så sige, at det er måske lige Sam Masters, der lige får en jump ud af starthullet. Så ikke der blev en omstart med alle 4 kører. Lidt uro i starten, men det er jo det, der har været diskuteret rigtig, rigtig meget, og ved kørerne også snakker. Her ser vi ham. Sæt ikke mærke til hans. Han slipper den bare. Altså, det er ikke engang, det er jo ikke engang, fordi han 20 starter. Han slipper den bare. Så, men der har været rigtig meget diskussion om de her starter. Og jeg ved også, at mange af de danske kører, de internationale kører, de synes altså, at starterne går for hurtigt. Specielt her i den danske liga. Ryster på hovedet. Ja, der var lige en dommerkendelse mere, der gik vores vej. Det er jo de ting, der er ærgerlige i det her spil. Så det er jo altid, der er altid dommer, der kan tage tempoet ud af matchen, og det gør de i hvert fald på den her måde. Der var ingen tyvstart i den der. Selvfølgelig kan den trækkes tilbage, hvis der er en, der får en flyvstart, som det hedder. Men det der var altså ikke noget galt med den der. Og jeg er bare nødt til at give ham ret. Altså, han krøv ikke, han rullede ikke på den. Han slap bare koblingen. Og det er altså dommeren, der skal styre det der med at holde starten lidt længere. Fordi hvis det er, den siger grøn lys og kører, så siger de bare 1-2, bum, og så slipper de koblingen. Sam Masters, you made a perfect start, and then they got recalled. Do you see why? Yeah, they only get pulled back when I make a good one. Nah, sorry, I'll do it again. Do you understand why it was recalled? Nah, I don't know, man. You'll do it again, thanks. Nej, jeg forstår heller ikke helt, hvad han gjorde forkert, Sam Masters. I'll just do it again. Ja, det er sådan, at
Dommerne, de sidder og kan trykke på en 2-minutters knap, og så tæller den ned, og så skal kørerne være klar i inden for den tidszone. Hvis de ikke er det, så bliver man diskvalificeret. Og der, den er inde på inderbanen. Den kan ikke ses lige nu af jer på tv, men der er vi nede og har 56 sekunder tilbage. Og så går starten altså, så skal kørerne være klar, altså bliver de diskvalificeret. En sikkert start han lavede, Sam Marsteds. Lad os se, om han kan gøre det igen. Og han ramte den da godt nok fuldstændig. Marsteds altså, Iversen Esbjerg, Nielsen Holsted og Mikkelsen Slangerup. Lige ved at stå af Mikkel Mikkelsen. Men Iversen i front for Esbjerg. Det trænger de også til. Og så er det altså Holsteds Kasper Lykke Nielsen på en anden plads. Rigtig, rigtig flot af Holsted køren. Og så er altså Vardes Sam Marsted nede på en tredje plads. Mikkel Mikkelsen, han kæmper. Bare for at blive på cyklen næsten nede bag. Vi er lidt ude af kontrol. Det er helt ramt han slet ikke, Mikkelsen, men det gjorde Niels Christian Iversen. Rigtig godt kørende ude foran Kasper Lykke. Ser også ud til at lave 2 gode point til Holsted. Iversen gør det. Holdkaptajnen træder i karakter. 3 point til Esbjerg. 2 til Holsted. 1 til Region Varde og ikke noget til Slangerup. Som vi ser starten der, så Sam Marsteds for Varde, han laver jo egentlig starten, og lidt ude for billedet, en gul hjelmfarve der, der har vi Mikkel Mikkelsen, der stejler fuldstændig ukontrolleret med i svinget. Det er en god start, han laver, Niels Christian Iversen der. Det gør han, for han trækker igennem de sidste meter, for de første 2 meter er han faktisk ikke foran. Prøv at se der, hvordan Sam Marsteds, og så kører Niels Christian Iversen lige til sidst. Smuk kørt af Esbjerg-køren. Og her har vi så, se der. Mikkel Mikkelsen, hvad var det, du kæmpede med derude? Jeg kæmpede vist med lidt med det hele. Får lavet en god start igen. Jeg rammer lige noget. Jeg ved ikke, hvad jeg rammer nede først, Jørgen. Jeg rammer i hvert fald noget, der får cyklen til at løfte, og så... Ja, efter det så kører jeg lidt uden hovedet. Kan ikke rigtig finde orden på banen derude. Så ja, et 0 er selvfølgelig ikke den optimale start, men vi arbejder hårdt videre. Der skal lige laves lidt småjusteringer på cyklen, så vi er klar igen. Tak. Niels Christian Iversen, I har lavet 0 og 1 tal, og så kom du på banen og ligesom viser, hvordan den skulle skæres den der. Hvordan skulle den skæres? Ja, nu skulle den skæres sådan der. Nej, altså... Ja, vi har haft en lidt hård start, men altså, der er mange hit endnu, og... Vi skal lige køre os ind på banen også. Den er lidt speciel heroppe indimellem, men nu slaver det lidt i den, og jeg tror, den bliver bedre. Den var lidt uens, men så man skulle holde i den, så vi skal lave nogle gode starter, og det er det, der kommer an på. Tak for det. Niels Christian Iversen har måske guidet Esbjerg ind på den rette kurs, men det er Holsted, der har lagt stærkest ud, fører altså med 7 point. 4 point til Region Varde, 4 til Esbjerg og 3 til Slangerup. Det er situationen lige nu. Banen skal gøres klar. Vi tager en lille pause. I Pedersen, Mikkel Bæk, han vil gerne ud og vise klubben og tilskuerne, at han kan køre speedway. Hvad forventer du af ham nu? Jamen, jeg forventer, at han laver en 8-10 pind i dag, 5 hits, og jeg laver en 3-tal nu her, kom rigtig godt fra start. Han har fået en ny motor i går, så jeg forventer en god resultat af ham nu. Jeg ved, han har været ude og teste den her motor, og det har fungeret godt. Hvordan? Jamen, det er han gjorde i Glumsø i går aftes, så jeg forventer 3 pind nu her, men 8-10 pind i 5 hits i dag. Tak for det. Tak. Ja, så er det da kridtet op, hvad man forventer i hvert fald. Det er en 8-10 pinde, Mikkel Bæk. Det er hårdt og kontant fra E. Pedersen. Altid. Ja, 8-10 pinde, blev der sagt. Det er altså Bjarne Pedersen på inderbanen fra
Holsted, så er det Troy Batchelor fra Region Varde på bane nummer 2. Det er Nicke Luna, finden fra Slangerup på bane 3, og så er det Mikkel Bæk fra Esbjerg på yderbanen. Og det er lige nøjagtigt Slangerups Mikkel Luna der, som er oppe og skifte til sin reservecykel. Ja, det virker ikke som den optimale. Nej, der altså, det er jo to lige gode, ikke, dem man har med, så men, der kan have været en lille fejl, eller han ikke følt sig godt tilpas under prøvestarten. Ja, vi så lidt af hvert fra Nicke Luna i semifinalen. Vi så et par nuller, men vi så altså også et heat, hvor han lavede en kanon start simpelthen, hvor de aldrig så ham. Vi kan se lidt af hvert fra ham. Det, der bliver spændende at se nu, det er jo Region Vardes Troy Batchelor, som er A-kører, altså deres topkører. Kan han virkelig trække læsset for dem? Fordi at det er nu, de skal ind i kampen, ikke? De skal der hen ad endnu. Nicke Luna synes ikke, at motoren gik ordentligt på den anden maskine, har vi lige fået at vide fra Jakob Hammerholt nede i Ryttergården. Det var derfor, han skyndte sig op og få fat i den anden. Så må vi se, om den går bedre. Det er Troy Batchelor. Ja, kanon starter Troy Batchelor, og der er rødt flag. Ja. Jeg er lidt svært ved lige at se, hvor årsagen er til det, men lad os se, om starttapen går lige op. Nogle gange så kan det være, fordi den springer lidt skævt op. Det kan være, at vi måske får den på. Det ser fint nok ud. Umiddelbart ser det rigtigt ud. Altså, jeg er lidt svært ved at se det der, skal være ærlig at sige. Nummer 4 præsenteres i samarbejde med Nymnegab Familiecamping. Vi har altid 27 grader i bulen. Men vi får altså en omstart, og de bliver så med alle fire kører. Region Vardes australske topkører her, Troy Batchelor, i billedet sammen med Steven Andersen. Undskyld, ikke Steven Andersen, men vi er klar igen her. Bjarne Pedersen i billedet, Holsteds kører. Og Nicke Luna der, sammen med Lars Munkedal fra Slangerup. Og lige de sidste instrukser om, hvad han skal gøre. Og så siger han lige, kom nu til finden der. Jeg ved, om han ved, hvad det betyder. Mikkel Bæk skal altså også se at finde noget at køre på. Den er der. 50 sekunder er der tilbage i de 2 minutter. Koblingen blev kølet ned. Han blæser der for lige at holde den rigtige temperatur lige ind til det sidste øjeblik. Og der er altså kun 30 sekunder tilbage. De skal være klar, de fire kører her. Ja, han skal se at komme derop af, Mikkel Bæk. Ja, det gør han også. Og så ser vi faktisk Joey Batchelor, han taber sine briller. Og han nu ryger hjelmfarven af, og der er 13 sekunder det tilbage. Det kører ikke. Nej, det... Ja, det skal altså være nu. Han skal være klar til at starte om 7 sekunder. Han har det lige akkurat. Ja, det tror jeg aldrig, jeg har set før det der. Lad os se, om det går. En god start fra Holsted på inderbanen. Bjarne Pedersen. Det... Troy Batchelor. Troy Batchelor prøver at dykke indenom. Og så kommer Nicke Luna. Ja, det gør han i hvert fald. Så er der oppe i banen, men Bjarne Pedersen... Så han redder den lige, Nicke Luna, lige ved at stå af. Holsteds Bjarne Pedersen i front. Så Troy Batchelor på en anden plads. Her er også nok rigtig meget over den der omstart, der var. Mikkel Bæk er træer. Ja, han er deroppe at køre, hvor han kan lige at være, Bjarne Pedersen. Og der er en omgang tilbage. Det er hurtigt ud, Bjarne Pedersen. Troy Batchelor på en anden plads for Region Varde. Niko Holsted. Ej, det har han styr på, det er Bjarne Pedersen. Ej, her kommer Mikkel Bæk! Wow, han nåede det ikke, vel?
Jeg tror ikke, han nåede det. Meget, meget tæt. Han kæmpede til det sidste. Bjarne Pedersen tog altså heat-sejren. Og så tror jeg altså, at det blev Troy Badgley, der var toer. Mikkel Bæk kom godt nok hurtigt til sidst. Og det er jo sådan, det skal være, ikke speedway? Man skal aldrig give op, lige indtil man ser det ternede flag. Bjarne Pedersen lader sig ikke snyde af starten her anden gang. Og laver altså bare starten på bane 1. Han er lige ved at blive kørt forbi, da Troy Batchelor, der kommer hurtigt ind på indersiden. Men Holstedkøren har altså lidt mere fart på. Der ser vi altså Nicke Luna lige ved at stå af. Oha. Ja, Troy Batchelor kigger sig lige over skuldrene. Og her får vi så slutningen. Lad os se. Åh, det er svært at se fra den vinkel. Der så det nærmest ud, som om Mikkel Bæk nåede det. Ja, vi skal lige ned til Jakob Hammerholt. Bjarne Pedersen, en vigtig sejr igen for Holsted. Hvordan var kampen ude? Du har godt nok presset af Troy i en overgang. Ja, jeg fokuserer sådan set bare lidt på mig selv og kigger ikke så meget tilbage, så banen er lidt utin lige nu. Den blev bedre i løbet af aftenen, men ja, fokus, lave gode starter, så få bygget lidt fra det omgang efter omgang. Men I fører, I har ramt setupet meget godt her, eller hvad? Ja, vi har fået den start, som vi har drømt om, og det er lang vej nu, så vi skal følge banens udvikling hele aftenen hjemme, ja. Tak for det. Ja, og så lad os lige slå fast, at Mikkel Bæk altså nåede det. Han fik faktisk de 2 point. Kom forbi Troy Badgley til allersidst. Det er godt kæmpet. Ja, eller gjorde han. Nu kan det godt være, at det er mig, der tager fejl. Jeg tror, ja, altså, umiddelbart, så tror jeg, du tager fejl der, Ulrik, som jeg lige kan se, vi sidder lige regner man på pointtavlen her på stadion. Der er det i hvert fald 6 point til Region Varde, og det gør altså, at Troy Batchelor fik de 2 point. Holsted har 10 point og 5 point til Esbjerg, og så kun 3 point til Slagerup. Det, der bliver spændende at se nu, det er jo nøgløn, kan man sige, til aftens løb her, og det er jo, at nu mødes de fire reserver, altså dem, der kører med ryg nummer 5. Så de er virkelig her, der kan gøre en stor forskel på selve resultatet, hvem der virkelig hitter i aften. Ja, det er det, vi kalder reservehittet. Mikkel B. Andersen skal starte på inderbanen for Region Varde. Så er det Jonas Jeppesen fra Holsted på bane nummer 2, Patrick Hansen Esbjerg på bane nummer 3, og Andreas Lyager Slangerup på bane nummer 4. Og det her, det er noget, der kan flytte nogle point i løbet af aftenen. 3 indbyrdes heat mellem de her 4 kører, altså. Og okay, et hvide hjelmfarve, altså Patrick Hansen fra Esbjerg, som vi så var exceptionel i semifinalen i Esbjerg. Hold nu op, hvor han kørte rigtig, rigtig, rigtig flot. Her har vi ham. Ja, der er meget der, ja. Meget, meget, meget spændende at se, om han kan leve op til det, han præsterede i den semifinale der. Men det er altså 4 young guns, dem her. De er the new upcomings. Og nu har vi snakket meget om Patrick Hansen, men altså Andreas Lyager lavede altså 7 point i semifinalen og var med i de nominerede hit til sidst. Det er altså også stærkt af en AMD-kører, så absolut. Jonas Jeppesen, også stort talent, og så vil det Mikkel B. Andersen. Ja, Mikkel B. Andersen. Han er altså udenom. Slangeoverkøren derude. Nej, der bliver lukket af igen. Ej, hvor er det godt, det der Mikkel B. Andersen. Og lige nu er han altså sidst, Patrick Hansen. Mikkel B. Andersen med god fart på Region Varde derude. Men nu bliver han presset. Ja, han presser godt på Holstedkøren der, men det er altså Region Varde i front. Og så ser vi altså Andreas
Nyager. Han er godt op at køre i banen der. Prøv at se, hvordan han kæmper ud. Øj, nu kommer han derude. Der er han kørt forbi. Skal der have et sving at lave dernede. Svangerup kører i front, og også nu Holsted kører op på en anden plads. En omgang tilbage. Det er altså lige ved at være aftens bedste hit, det her. Øj, vi går til den. Det er Andreas Nyager. Ude foran lige nu. Så er det Jonas Jeppesen. Det bliver Nyager foran Jeppesen. Mikkel B. Andersen bliver træer, og så var der ikke noget til Patrick Hansen. Ja, man skal aldrig give op. Første hitsejr for Slangeopholdet. Der kan de altså klappe ham her på ryggen. Andreas Ly er flot kørt. Men altså en drømmestart der fra bane 1 fra Mikkel B. Andersen, som egentlig har det hele under kontrol, men laver nogle kørefejl, og det gør altså, at de kommer susende både på indersiden og ydersiden af ham. Rød Hjelmfarve har selvfølgelig fordelen med bane 1 der. Mikkel B. Andersen er lige op ved Andreas Lyager i dag, slangeopkøren i den gule hjelmfarve. Som faktisk allerede i det første svinger ved at køre forbi ham, men så... Og nu kommer den der på... Prøv at se der, hvor han kommer derude fra. Han piver bare rundt om dem, ja. Så flot kørt. Wow. Vi har Lyager. Andreas Lyager, du fik lige sætte en hel masse beskeder rundt hele teamet. Hvad fortæller du? Det var første sejr til Slangerup, du lige har lavet her. Ja, bestemt. Jamen, jeg snakker bare lidt om, hvordan vi kører på banen, og de værste ting og sager. Så det er lidt svært derude. Der er rimelig meget materiale på, så ja. Ja, vi ser på dit hoved, at du godt skal ja, til. Den er god dyb i aften, overtog ude. Der er sat med træk på. Der skal man nok lige finde en ekstra nosser frem, der for at holde den stram ind i hjørnet. Så. Det vandt du i hvert fald. Tillykke med det. Jo, tak. Mikkel B. Andersen, det gik jo egentlig meget godt. Hvad skete der så? Ja, jeg lavede en rigtig god start, men min cykel laver lige en tak for flad, så når jeg kørte ind i svingen, så mistede jeg al min power, så ja, så manglede lidt udgangen, og så kom de andre bare. Det var ærgerligt. Ja, det er ærgerligt. Vi prøver igen. Tak. Ja, Andreas Lyager sikrer altså Slangerup aftenens første heatsejr til sjællænderne, og nu spiller de offensivt ud, eller spiller taktisk ud. Michael Jebsen Jensen kommer ind som taktisk reserve i det her heat. Det gør han i stedet for Nicky Luna. Og det er altså fordi Slangerup er 6 point efter det førende hold, som lige nu er Holsted. Så må man bruge en taktisk reserve, og det gør de altså her ved at indsætte holdkaptajnen Michael Jebsen Jensen i stedet for Nicky Luna. Godt tidspunkt. Smart træk af Lars Munkedal. Og man kan sige, skal de have fat i Holsted, så er det altså også nu ikke. De har dele nemme fået et godt forspring. De er jo i godt deroppe med 12 point her. Allerede fra de første 5 kørte heats. Niels Christian Iversen er altså på inderbanen for Esbjerg. Og så bliver det Michael Jebsen Jensen på bane nummer 2. Rasmus Jensen Holsted bane 3. Og på bane 4 Jonas B. Andersen fra Region Varde. Rasmus Jensen fra Holsted på bane 3. Gjorde det jo fremragende i sit første heat og indkasserede jo en heatsejr. Men lidt mere pres på en skulder i det heat her. Yeah. Ja, det er hårdt selskab. Ja, det må vi sige med Iversen og Michael Jebsen Jensen på indersiden der. Og så skal vi så heller ikke glemme, at Jonas B. Andersen er altså den eneste, der har vundet heatsejr for regionen. Varda, men han starter ude på bane 4. Men der er lidt mere belægning på ydersiden. Vi så før med Andreas Lyager, og han lige kunne køre rundt om, så hvis man har lidt armmuskler, så kan det altså lade sig gøre. Og bide tænderne lidt sammen og køre rundt. 15 sekunder er der, til de skal være klar. Niels Christian Iversen fra inderbanen. Øj, kanonstart fra Rasmus Jensen. Tak skal du have. Der kom han altså blæsende. Det må vi sige. Niels Christian Iversen kommer op på den pladsen nu. Rasmus Jensen. Han er op front for Holsted. Michael Jebsen Jensen fra Slangerup ligger sidst. Og det var altså ikke meningen med en taktisk reserve. Nej, det var måske ikke lige det, Slangerup og Lars Munkedal havde forventet ud af den her. Rasmus Jensen, Niels Christian Iversen
fra Esbjerg presser godt på. Nu er der en omgang tilbage. Han er hurtig, og han er også hurtigere end Rasmus Jensen. Han kører op. Ja, nu kommer Niels Christian Iversen derud og henter den. Og så kommer han. Han er forbi. Øj, det er godt kørt, Niels Christian Iversen. Forbi Rasmus Jensen. Og han tager altså de tre point. Niels Christian Iversen foran Rasmus Jensen. Ja. Og så i Petersen der, holdlederen, han er vældig glad og kan notere sig tre point. Men sådan er ræs. Rasmus Jensen slappede lidt for meget af. Han troede, han havde den i sin hule hånd. Men det skal man ikke gøre, når man har Niels Christian Iversen, Esbjerg-køren, lige bag ved sig. I Pedersen, du går og noterer. Ja, ja. Hvad er dit indtryk? Jamen, det så rigtig godt ud med Niels Christian, så det kan være at køre taktisk her efter i et 6. Det tænker jeg lige om. Ja, det er ordentligt så. Ja, jeg tænker lidt på at køre taktisk. Jeg tror, at hvis du vil, så kan du godt fortsætte langt liv, og så op og vinde i det. Jeg tror, at vi er sammen. Rasmus Jensen. Sikke en ærgerlig heat lige at slå af. Almost. Jamen, jeg ved godt, det skal jeg ikke takke mig selv. Jeg troede måske, jeg havde fået nok forspring, men jeg begyndte at skulle køre for passiv, og det kan jeg sgu kun takke mig selv for. Jamen, det var det. Jeg troede, jeg var langt nok foran til at kunne begynde at køre lidt sikker, fordi den er sgu lidt rough derude lige, så... Når du siger rough, hvad mener du med? Ujævn. Og hvad betyder det, at du sådan tænker at køre sikkert med rough? Jamen det tænker jeg, at i stedet for måske at oversat sig og styrt fra en første plads af, så tænker jeg, at jeg måske har opbygget nok fart til at måske at lægge sig derhen, men Ivar, han kørte sgu stærk. Tak for det. Ja, det gjorde han. Ivar, han kørte rigtig, rigtig stærkt, Niels Christian Iversen. Og det her, det er altså ved at blive rigtig, rigtig tæt. Holsted har 14, så er det 8 til Esbjerg og 7 til Region Varde og Slangerup. Banen skal gøres klar til mere fedt ræs. Det benytter vi til en lille pause. Ja, jeg startede på en del, og jeg lavede sammen, så jeg kørte rundt omkring. Han var ikke langt ude, altså. Jeg har været på Holdsvej, har kørt i semifinaler, og både Region Varde og ikke mindst Holdsted har sådan lagt et dvale, kan man godt sige. Fortæl lidt om, hvor du kører her. Kom nu! Jeg har en tredje dog på verden. Ja, Esbjerg går så klar, og det er eddermame også her i aften, Thomas Bostrup. Lige nu, når jeg kigger på den her scoreboard, så er I danske mestre, fordi at Esbjerg ligger nummer 2, Varde helt ned på tredjepladsen. Det går ligesom du forudsag. Ja, det er ikke dejligt. Det er da helt perfekt. Jamen, det betaler for sig selv. Jeg synes, at alle drengene de kom rigtig godt i gang, og jeg synes især bunden. Og når jeg siger bunden, så er det min D og min C-kører. Jeg synes, de gør det rigtig godt. De er kommet rigtig godt ud af starterne og ud af hullerne til at starte med her. Jeg er helt sikker på, at de er alle sammen fuldstændig hooked på bare at bakke det her op og fortsætte resten af vejen. De går og klapper hinanden på ryggen allerede. Det er dejligt, hvad holdet er der, ikke? Du skal lige arbejde lidt videre med dem, og så ud og se noget mere i Speedway. Ja, tak. Steven Andersen, hvis jeg siger til dig, at Holsted er med sig, som det ser ud lige nu, har du så lyst til at svare igen? Ja, det ved jeg ikke. Det er et meget, meget kort svar. Jeg tror ikke, det er beregnet til tv, så det er nok bedst at lade være. Vi har ikke lige haft det der run på, som jeg har sagt inden. Hvis vi får et par udelukkelser, et par tekniske ting. Nu har vi har haft to ting, i hvert fald den ene, det mener jeg ikke lige helt skulle have været. Og vi har haft et par omstart, hvor det egentlig er gået over, faktisk, men heller ikke helt forstået. Men på et eller andet tidspunkt, så må dem op i det runde bord, op i dommertårnen, de må vel også dømme lidt vores vej, så det bliver vel godt. Så må Mads jo bare lave 3 point nu? Ah, skylder et par. Tak. Ja, det er også en måde at gøre det på, fordi Mads Corneliusen starter i hvert fald på inderbanen nu for Region Varde. Så er det Mikkel Bæk, det er Mikkel Mikkelsen og Nicky Pedersen. Det her, det er altså et skarpt hit. Ja, det må vi sige. Og Holstedkørerne kommer jo lige ud og skal starte lidt på yderbanestarter nu. De har haft lidt tendens til at starte på indvandringsstarteren, deres første 5-6 seats her, så det skal jo blive spændende at se, om de er så gode på yderbanen af. Nu har de altså deres trumfkort her, Nicky Petersen på bane 4, så nu er presset på Nicky's skulder til at holde pointene kørende for dem. Her har vi, han lige justerer frigangen på koblingen, og så ruller han frem til heat nummer 7 her. Han ikke lavet Nicky Pedersen, slet ikke ude fra yderen. Mads Corneliusen fra Hovsum, eller Region Varde, som det hedder, der er i front. Så er det Mikkel Mikkelsen, der er på vej langt ud nu og ryger ned bagved. Nicky Pedersen har kørt sig op nu på
og op på en anden plads, altså Holsted køren. Godt kommet igen af Nicky Petersen. Og så har han altså kørt forbi der. Virkelig godt det der. Virkelig godt af Mikkel Bæk. Meget, meget, meget flot kørt af Mikkel Bæk. Petersen kæmper videre. Ude foran, der er det Corneliusen, han er smuttet. Og Mikkel Mikkelsen er sat af nede i den anden ende. Men Nicky Petersen og Mikkel Bæk, de er ikke færdige om at snakke om point. Ja, ja, meget hård kamp om andenpladsen der imellem Esbjerg og Holsted. Mads Corneliusen, heatsejr i flot stil. Tak til regionen var det. Og så er det Mikkel Bæk, det er Nicky Petersen og Mikkel Mikkelsen. Det var stærkt det der, Mads Corneliusen. Og kun en enkelt til Nicky Petersen. Mærkelig start, han laver Nicky Petersen. Prøv at se der. Se, hvor han zigzagger hele vejen ned i første sving. Og så ligger han sig ind bagved. Mads Corneliusen er faktisk nede på en tredjeplads hurtigt, men trækker godt igennem op ad langsiden. Men så ser vi så et godt ryk af Nicky Petersen, der kører sig op på en anden plads. Men det bliver så forbikøret. Så jeg prøver at se Nicky Petersen der, hvordan han slinger hele vejen ned til første sving. Og jeg tror simpelthen, det hænger sammen med, at det spor, han starter i, eller han rammer et eller andet undervejs dernede, som gør, at han zigzagger. Nicky Petersen hernede. Nicky Petersen, det fungerede slet ikke for dig derude i dag. Hvorfor ikke lige det? Hvad var det, der manglede? Ja, det var først og fremmest en rigtig, rigtig dårlig start. Jeg kan ikke få den til at starte, den cykel der. Kører lidt for spids den ned i 3/4 sving. Så kommer Mikkel rundt om, og vi hopper og danser lidt rundt derude. Jeg skal selvfølgelig køre lidt bredere rundt, men jeg er ikke dus med cyklen, så forhåbentlig, at reservecyklen kan gøre det lidt bedre. Jeg føler mig ikke tilpas på den. Det var ikke første hit, men nu skifter vi, så håber det er forbedring. Tak for det. Mads Corneliusen, hitsejr, men du virker ikke sådan umiddelbart 100% tilfreds. Nej, jeg skulle lige vende mig til farten igen. Jeg fik ikke lov at køre til at starte med. Nej, det er banen rigtig fint ud. Men man er aldrig helt tilfreds, før man vinder med en helt lang tid. Og det var et lækkert hit at vinde. Bane 1 har været den bedste hele aften, så jeg vidste, at jeg skulle ud og vinde det i et. For overhovedet vi i betragtning igen. Vi skal få så meget ud af den her bane 1 som overhovedet muligt. Nu skal jeg ud på yderbanerne, og det bliver lidt sværere, men vi prøver lige at se, om ikke vi kan trylle lidt med cyklen, for at se, om vi bliver endnu bedre. Jeg så, at du kørte direkte over til holdleder Steven og sagde et eller andet til ham med det samme. Hvad sagde du? Det var lidt internt, men der lå en kædeskærm derude, der var en, der havde tabt. Og hvis han kunne ringe op til dommeren og brokse over det, for jeg synes, vi skal brokke os over alt, hvad vi kan med de dommer lige nu. Tak. Ja, det vi hører, han siger, Mads Corneliusen, ser vi kædeskærmen, der ryger af. Ja, lige præcis, og det er jo så Michael Jebsen Jensen, der tager kædeskærmen, og det kan man altså blive diskvalificeret for. Så selvfølgelig ganske rigtig set. Og jeg skal lige sige, nu hører vi altså Region Varde her være ude med lidt kritik af dommerne. Vi har været op og spørge dommerne, om de vil komme med en kommentar til det. Det har de ikke lyst til. Men budet, det har de altså fået. Nu er det heat nummer 8, vi skal have i gang, og der er det Michael Jebsen Jensen på inderbanen for Slangerup, så er det Jesper Søgaard fra Esbjerg, det er Bjarne Pedersen Holsted, og så er det Sam Marsteds fra Varde på yderbanen. Ja, så skal jeg lige korrigere mig selv. Jeg sagde jo Michael Jebsen Jensen med kædeskærmen. Det var jo selvfølgelig Mikkelsen. Så det beklager jeg. Som i øvrigt har haft en meget skidt start på den her match, Mikkel Mikkelsen. 2-0. Ja, katastrofalt. Det ligner ham ikke. Se, hvad der sker i heat nummer 8. Der holder han fuldstændig stille. Michael Jebsen Jensen derinde. Ja, der er simpelthen der maskinskade. Ja, det er Bjarne Pedersen fra Holsted der i front. Så altså Sam Master på en anden plads for Region Varde. Og så er det så Jesper Søndergaard fra Esbjerg på en tredje plads. Og det kører bare slet ikke for Slangerup. Nej, i aften gør det ikke. Bjarne Pedersen i front, han kan lide det derude. Vandt sit første heat. Absolut storartet stil der. Og der er en omgang tilbage. Eller han vandt på møllen til Holsted endnu en gang. Ej, de er altså meget, meget stærkt kørende Holsted. Det er imponerende. Bjarne Pedersen her i gang med at sikre op med en ny heat-sejr. Den kommer der. Region Varde bliver to, og Esbjerg treer.
og igen ingenting til Slangerup. Ja, der var lidt uro i starten der, kan man sige, ude for bane 4 af. Der havde vi lige lidt jump der fra Sam Masters, men dommeren lader den så gå den her gang. Der er ingen omstart, selvom han bevæger sig i startøjeblikket. Men Bjarne Pedersen, prøv at se der, hvordan han lige flipper med koblingen. Og man kan sige, i henhold til de omstart, der var tidligere, burde der måske også have været omstart der. Michael Jebsen Jensen, vi bryder lige ind her, hvis du har lyst til et interview. Hvad skete der derude? Jeg smadrede bare en motor, så ja, ikke så meget lige at sige. Altså, jeg gav, lige da det var sådan, at jeg gassede op, da der kom grønt lys på, så kunne jeg bare høre, at motoren den sprang, så ja, der er ikke så meget at sige. Hvad er der galt med den her aften for jer? Jeg ved det ikke, men vi skal se, om ikke vi kan få det vendt rundt. Der er ikke lige noget, som går, som det skal, men sådan er det nogle gange. Ja, hernede så er der jo store glade smil. Endnu en sejr til dig. Hvordan den her dyst i aften, det er jo vigtigt, I vinder. Men I er også nødt til at få Esbjerg med op foran Varde. Hvordan kan I det? Ja, det skal lige gå op. Puslespillet skal lige gå op i en enhed. Men lige nu tænker vi ikke strategi. Vi kører bare for at køre og vinde nogle heat nu. Og så vil vi se, når vi når lidt længere hen. Den strategi virker også meget godt for dig. Tillykke med det. Tak. Og så er det Slangerup, der er begyndt på det taktiske spil. De er nemlig nu 11 point efter det førende hold. Når man er over 10, så må man spille det, der hedder jokeren. Og det gør de nu. Det er Kenneth Hansen, som kommer ind med jokerstatus. Og det vil altså sige, at gul køres point i det her heat tæller dobbelt. Det er den mulighed, man har, når man er bagud med 10. Slangerup er altså bagud med 11 i forhold til Holsted. Kenneth Hansen er altså startende på bane nummer 2. René Bak. Esbjerg starter på inderbanen. På bane 2, der er det Jonas B. Andersen. Nej, undskyld. Troy Batchelor har vi ude på bane 3. Og så er det Holsted på yderbanen. Det er det med Kasper Lykke Nielsen. Og okay, selvfølgelig spiller de jokeren nu, når de har muligheden for det Slangerup. Men han skal altså ud mod både René Bak og Troy Batchelor, og så Kasper Lykke, som også tog 2 point i sin første start. Det er ikke et nemt hit at tage. Nej, det er det ikke, men de skal gøre det nu, og det, jeg er helt enig med Slangerup om det her. Og man må nok sige, altså Ken Hansen er måske nok ikke det stærkeste kort, de har lige nu. Ikke? Altså, Michael Jensen skuffer endnu en gang i aften. De skal tilbage i kampen nu, og 6 point er vel ude for at se den anden. Kommer ikke fra start af. Nej, slet ikke, men det gør Troy Batchelor til gengæld. Troy Batchelor, hjemmemanden i front. Og så er vi altså René Bak, der bliver forbikørt der. Kasper Lykke. Smukt kørt af Kasper Lykke. Så kommer René Bak, han kommer endnu en gang. Hårdt op under. Holsted kører. Øj, de går til den på de point der. På anden tredje pladsen lige nu. Er blevet hængt lige derude. Batchelor. Varde kører i front. Her er duel imellem Holsted og Esbjerg. Kasper Lykke stadigvæk på en anden plads for Holsted. De er ude på den sidste omgang. Det bliver Batchelor. Ja, det gør det. Batchelor gør det her færdigt. Kasper Lykke tager 2 point. Så bliver der et enkelt til René Bak, og der ser vi Lars Munkedal slå ud med armene. Ja, hvad skal man gøre? Han spillede jokeren. De fik intet ud af det, for der var 0 point til Kenneth Hansen. Ej, den faldt ikke lige over ved Slangerup der. Det var selvfølgelig lige det værst tænkelige, og nu er jo den jo brugt jokeren, men altså omvendt set, hvad Søren skulle næsten gøre, ikke? Altså, de havde muligheden her. Han kommer ikke fra start af. Han er her i den gule hjelmfarve, Kenneth Hansen, og han er overhovedet ikke med. Det er Troy Batchelor fra Region Varde, der simpelthen springer ud af hullet som en kangaroo. Der, hvor han kommer fra. Se, vupti, er han afsted igen. Men endnu en gang vil jeg sige, der er altså lidt, du ved, lidt uro i starterne. De er oppe på dupperne kørende. Kent Hansen. Du har ikke tid lige nu. Helt OK. Ingen tid hernede ved Kent Hansen. Vi går lige videre.
Nej, det er ikke en mand, der har lyst til at snakke lige nu, Kenneth Hansen. Det er klart, når han kommer lige fra Joker-heatet og laver 0. Det er jo altså ikke... Det var der, slager skulle tilbage, og det kom de ikke. Nu ser det svært ud. Ja, han har ikke tid. Han skal have en ny kobling i, og det skal vi selvfølgelig også respektere. Ikke? De ryger på to mekanikere, og han smider selv handskerne og i gang. Troy Batcher, how was it to race out there? Not good. It's pretty tough work. The track's full of holes, and it's a massive, sandy line on the outside, so it's hard work. You have to make a start, so I made a start, and that was the hard work done. How do you see the competition at the moment for the Danish Championship? I don't look at it, no one else. We're just racing our own race and just going for it. Thanks. Og for det her engelske interview, ja, så tager vi altså lige en dansk reklamepause, inden vi er tilbage med meget mere speedway her fra Varde. But it's only us that have the problems here. We have problems with bikes and we are flying around. I know it's not easy, but we have to show them some power now. We can do it, okay? I have to do a change now. I put Lya in now here instead of you, Michael. So you are on gate 4, next one. We have to do something, okay? Yeah. Look at that, it's for them now, okay? Yeah, come on, boys! Come on, come on. Sire! Come on! Ja, de har ikke opgivet øvrigt Slangerup, og det her, det er altså en markant udskiftning. Det er Andreas Lyer, deres reserve, som de sætter ind i stedet for holdets stjerne, Michael Jebsen Jensen. Ja, han kørte Grand Prix sidste weekend, ikke? Så det er jo selvfølgelig et godt oven i nøden. For det er Kasper Lykke Nielsen, vi skal se på inderbanen. Så er det Jonas B. Andersen på bane nummer 2. Det er Mikkel Bæk på bane 3, og så er altså Andreas Lyer bane 4. Nogen god start. Flot kørt det der. Jonas B. Andersen. Han er oppe foran. Han er hjul i linje. Kasper Lykke fra Holsted på en anden plads. Han blev altså presset nu der på indersiden. Se, han er blevet kørt forbi. Han kommer igen, Kasper Lykke. Han er altså Mikkel B. Han er altså forbi Kasper Lykke nu. Altså Esbjerg kører op på en anden plads. Ja, han bliver ved Mikkel Bæk, og nu udfordrer han førstepladsen. Der kommer han! Han er forbi Region Varde. Ja, svar tilbage, det gerne godt. Region Varde. Øj, hvor er det tæt. Nej. Øj. Verdensklasse speedway, det her. Jonas P. Andersen mod Mikkel Bæk, mine damer og herrer. Der kommer han! Så står han af. Nej. Øj, grim styrt. Nej. Han ligger meget stille derovre. Har altså virkelig slået sig. Den var grim, den der. Oj. Han var ude af kontrol der. Jonas B. Andersen havde ellers alt i sin hule hånd. Og så kommer han lidt for langt op, og så klipper han simpelthen barrieren op ad langsiden, og ned ryger han. Vi håber, han er okay. Grim styrt. Jeg har et ubehageligt styrt der for rådet. Jeg har lavet at se, om vi ikke kommer på benene igen. Ja, det ser altså ikke godt ud. Lad os prøve at følge lidt med her. Ja, vi har ham at se. Han stejler i udgangen af svingen. Og allerede der er han lidt ude af kontrol. Han prøver at redde den, kommer langt op til barrieren. Og så rammer han simpelthen med baghjul op ad banden, og det slår den zigzag nedad. Og han prøver at gøre alt for simpelthen at redde den. Men det gør simpelthen, at han kan simpelthen ikke holde ved styr til sidst. Han gør alt i sin magt for at nå det. Her ser vi det fra en anden vinkel. Prøv at lægge mærke til, hvordan han stejler. Se, der er han ude af kontrol. Og så kører han lige direkte ud mod banden, og så lægger mærke til hans baghjul. Der rammer han noget belægning. Der. Og det gør lige, at forhjulet, det blev simpelthen slået skæv, og han er næsten lige ved at have den under kontrol. Desværre når han ikke redde den. Og han ligger altså stadigvæk derovre, Jonas B. Andersen. Og sådan lige umiddelbart, så tror jeg, at dommeren simpelthen, fordi vi er ude på sidste omgang her, har besluttet at give pointene videre, og det gør jo selvfølgelig, at Jonas B. Andersen får altså 0 point, blev diskvalificeret i det heat her. Ja, og det betyder, at Holsted er på 22, Region Varde, og Esbjerg ligger begge to med 15, og så har Slangerup 8 point. Men
Jeg kunne godt tænke mig, at de lige fik rejst Jonas B. Andersen op igen derovre. Mikkel Bæk, en sejr til ham. Og det er en mand, som... jeg ved ikke, hvor meget han hørte efter holdlederen i Pedersen den anden dag, da de var uvenner, men nu har han bedt om 10 point, og det ser ud, som om han er i gang med at give ham dem. Her har vi altså Jonas B. Andersen. Han har i hvert fald lavet 6 indtil videre. Hvordan René Bak oplevede denne her situation? René Bak, hvordan oplevede du det, der skete på banen? Ja, det er svært. Banen den er lidt ujævn og utidig, og han kom ind i hjørnet ret hårdt sammen med Mikkel og er på ydersiden, og da han kom ud i hjørnet, får han lidt nap på og er lige oppe og snit barrieren, men får egentlig reddet den sådan ok, synes jeg. I er selvfølgelig konkurrenten af racerkører, men hvad tænker du, når du nu bliver der så klappet? Heldigvis kan vi se ham på benene derovre igen. Ja, nu ser det ud, som om han er oppe at stå, så det er jo rart at se. Men altså, der bliver jo gået til den DM-finale, så der skal være lidt spænding. Det er lidt en skam med banen, sådan, at det gør det svært at overhale på, og man skal sgu tænke sig om, når man kører rundt på ude. Ja, der har vi ham heldigvis oppe at stå. Jonas B. Andersen, der også heldigvis selv går på vej over mod Ryttergården. Det så altså ikke særlig rart ud, den måde han røg ned på der, men heldigvis har vi ham altså her. Peugeot-nøgle, så har vi det altså heroppe ved dommertårnet nu. Registreringsnummeret på bilen er HW8. Men det er altid dejligt at se dem op på benene igen. Så håber vi og krydser fingre for, at han er klar til at kan køre igen senere, fordi at ham kan de bestemt ikke undvære Region Varde. Godt besøgt. Ja, det er rigtig flot. Region Vardes bane her i Ovtrup. Jeg har lavet et stort stykke arbejde herude i klubben, og virkelig nogle fine rammer, vi kører under her i aften. Helt fantastisk og super godt for Dansk Speedway. Mikkel, vi vil gerne lige lade din bror lidt være. Jeg tror, han skal komme lidt til hægterne her, men du var lige over ved ham. Kan du fortælle, hvordan han har det? Jamen, jeg tror, han har slået sin ned på siden af hoften. Men jeg tror, han er okay. Jeg tror bare, det er et slag. Er du bekymret? Ja, lidt. Det gør man jo som bror. Jeg håber, han er okay igen. Er for pokker da, hvis ikke man skulle blive bekymret, når man står og kigger på ens bror. Det sker sådan. Og man hører jo faktisk ofte speedway-kører og andre racerkører sige, at det er ikke altid det værste at være derude selv. Altså dem, der står og kigger, som ikke rigtig kan se, hvad der er sket. Altså, der kan det altså godt være meget, meget ubehageligt. Jeg tror, det er værst for koner og familie, ikke? Men jeg kan da selv huske fra den tid, hvor jeg kørte, ikke? Der tænkte man ikke så meget over det. Altså der var man jo selvfølgelig ung og vild, ikke? Men den tid, man har bagefter, hvor man er tæt på sporten og træner eller holdleder eller hvad sørne man er, så ser man det lidt med andre vinkler. Jamen, så kan det godt lige hive lidt en gang imellem helt ned i maven, når det er, at sådan noget som det her sker. Ja, altså stille og roligt ved at få gjort klar til heat nummer 11. Det er Kenneth Hansen, vi ser her. Og ved at gøre sig klar med gul hjelmfarve. Ja, vi kan sige, at der er spænding i luften stadigvæk. Slangeropholdet er kørt af dansen. 8 point har de indkasseret på 10 heat, og det er jo bestemt ikke ret godt. Holsted er godt op front med 22 point, hvor så at Region Varde og Esbjerg, de har 15 hver, men jeg vil sige, der er altså ikke noget, der er afgjort endnu. Det er der ikke. Mads Corneliusen. Ja, der har vi stillingen, som vi kan se den, altså Holsted med 22, så er det Region Varde og Esbjerg med hver 15. Og det er interessant, fordi Region Varde skal altså blive nummer 2 i dag for at blive dansk mester. Lige nu er de af point med Esbjerg. Hvis Esbjerg går foran, så vil det altså være Holsted, der tager guldet, så slet ikke noget afklaret endnu. Og så har vi altså Slangerup, der indtil nu har leveret en jammerlig indsats, må vi sige, i den her finale. De har 8 point. Reserven Anders Lyager har lavet halvdelen. De fire andre har fået 4 point til sammen. Det må vi sige. Det, der bliver spændende at se også længere hen, det er jo, at om Holsted begynder at køre lidt taktisk, simpelthen for at hjælpe Esbjerg op i pointene.
Fordi at det har de jo brug for at blive danske mester, ikke? Så skal de jo have skubbet Varde ned på en tredjeplads. Men det er for tidligt at begynde at spekulere på nu. Her har vi Niels Christian Iversen, Esbjergs holdkaptajn. For lige at vide, at nu er vi klar, så kører vi, drenge, her til heat nummer 11. Ja. Thomas Bostrup, I ser, I fører, men I skal jo gerne have Esbjerg op som nummer 2. Kan I ikke gøre noget? Kan I ikke gå aktivt på banen? Er det noget, du instruerer kørende i at gå ind og hjælpe Esbjerg kørende lidt den? Nej, det er meget svært lige nu, fordi man skal endelig ikke tro, at det er nogen dansk borusser, selvom vi er 7 point foran. Der er lang vej til det her, det er færdigt endnu. Så vi kører det bedste, vi kan for at komme så langt foran. Og så må vi håbe, at Esbjerg de kan hjælpe os, men det er ikke noget, vi tænker over nu. Nu er det bare fremad, og ja, jeg vil sige, det kan være, at vi kan til allersidst, men jeg tror bare, det er fremad. Okay, held lykke med. Tak. Ja, det er bare at koncentrere sig om det, man selv gør, i hvert fald foreløbig for Holsted, og det er jo også fuldstændig rigtigt, som man siger. Altså, selvom man fører med 7 point, der er 12 hits tilbage, der kan ske rigtig, rigtig mange ting endnu. Den sejr er slet ikke hjemme. Det skal man slet ikke begynde at fokusere på. Jeg tror også, de skal passe rigtig, rigtig godt på, fordi dommeren kan jo altså også diskvalificere dem for at ligge og lave et eller andet fus derude, ikke? Så skal man være uhyre forsigtig med. Vi har her Kenneth Hansen fra Slangerup på inderbanen. Så har vi Bjarne Pedersen Holsted på banen nummer 2. Vi har René Bak. Nej, undskyld, Niels Christian Iversen på bane 3 fra Esbjerg. Og så er det Corneliusen Varde på bane nummer 4. Et herre-heat, det her. Vi har set Corneliusen med en heat-sejr tidligere. Var meget, meget, meget hurtig. Iversen fra Esbjerg, han har vi i billedet her. Han var også hurtig. Han føler sig godt tilpas derude. Og så altså Bjarne Pedersen fra Holsted, der er ubesejret. Og så måske nok Slangerups bedste mand her med ryg nummer 2, altså Kenneth Hansen. Netop Kenneth Hansen. Ja, men nu kommer han altså udenom derude. Mads Corneliusen fra Varde. Han er flyvende i dag, Corneliusen. Mads Corneliusen i front. Kenneth Hansen fra Slangerup på en anden plads. Og så er der altså battle nede bagved mellem Esbjerg. Ja, men nu bliver Kenneth Hansen altså også presset af Niels Christian Iversen. Bjarne Pedersen Holsted på den sidste plads. Prøv at se Mads Corneliusen. Øj, nu kommer Iversen. Nu kommer Iversen. Angriber Kenneth Hansen på ydersiden. Den kommer han. Den gør han færdig, han forbi. Den der. Han er forbi. Og så er der en omgang tilbage. Mads Corneliusen kigger sig igen over skulderen der. Flyvende Corneliusen og går ind her. Får 3 point foran Niels Christian Iversen, der får 2. Kenneth Hansen får et enkelt. Og så blev der altså ikke noget til Bjarne Pedersen. Corneliusen, det ser altså godt ud. Ja, det holder lidt spænding i matchen, det her. Men flot kørt, der er Niels Christian Iversen og Esbjerg. Sikrer sig 2 point, men ham kan de ikke røre. Her ser vi så starten her. Niels Christian Iversen i hvide, Corneliusen i rød. Prøv lige at se, hvordan han blev skudt derned. Det er jo helt vildt. Han får simpelthen bare lige et spark bag, ligesom kanon. Op og køre i den løs belægning der. Farvel og tak, siger jeg bare. Så skal I dele nemme stå tidligere op, hvis I skal fange mig, drenge. Ja, det er svært. Min knaller der hurtigt, og jeg slipper bare kobling. Hej, hej. Hit it as early as you can. I see you going around it, like. Yeah, and then cutting it back. Just to get a smoother run, then you go over all the bumps. Cool. Mads Corneliusen, vi snakkede sammen lige før, hvor du sagde nej tak. Du skulle lige fokusere på det heat. Fik du fokuseret nok? Fordi det virkede sådan. Ja, det synes jeg. Jeg havde et hårdt heat ude fra bane 4 af, og det er nogle hårde her, jeg skal presse den ind over. Det gik lige. Ja, og vi har Jonas, der har haft 2 styrt her. Jeg ved ikke, om han prøver for hårdt, men jeg synes, de gør det godt. Men det er for tæt endnu, så det er fint lige, at jeg har vundet 2 heat, synes jeg. Jeg ville godt lige have haft Niels Christian lidt længere nede, så vi havde fået lidt mere luft der i midten. Men det er jo sådan, det går, det har jeg sagt hele ugen også, at det bliver afgjort i sidste hit. Godt gået i hvert fald. Tak. Bjarne Pedersen, hvordan vil du beskrive det her hit for dig? Ja, det var lidt noget lort.
for slet ikke starte og komme lidt i klemme ned i første sving, og for aldrig bygge noget fart ud, så det var op ad bakke alle fire omgange. Ja, det var ikke så nemt for Bjarne Pedersen, denne her. Nu er det heat nummer 12, vi er ved at gøre klar til, og der skal vi se Nicky Pedersen fra Holsted på inderbanen. Så er det René Bak Esbjerg på bane nummer 2. Det er Sam Masters på bane nummer 3, Region Vardekøren. Og så er det finske Nicky Luna på yderbanen fra Slangerup. Ja, på papir, der er det jo bare et helt Nicky Pedersen skal vente det her uden problemer. Og endnu en gang, Nicky Luna der, Slangerup-køren har problemer med materiellet. Hold nu op en dårlig aften og en sort aften, jeg har Slangerup. Nicky Pedersen, Holsted på bane 1. Start den der. Ja, og det er René Bak. René Bak fra Esbjerg der i front. Sam Masters på en anden plads. Nu kommer Nicky Pedersen op under Region Vardekøren. Åh, så stejler han. Det gør Nicky Luna også ned på fjerdepladsen. Ja, er hård duel derude. Sam Masters prøver at gå rundt om. Øj, han presser René Bak nu. Ja, det gør han. Region kommer nu. Vi har virkelig fået bispenskru på nu. Nicky Pedersen prøver på indersiden. Her kommer han i den blå. Meget, meget, meget tæt. Stadigvæk René Bak der står lidt på tværs i svinget. Kommer han altså Sam Masters. Kommer Sam Masters op på førstepladsen. Op og tager det angreb deroppe. Den kommer nu. Det gør han. Jeg tror, han er forbi. Der, han. Der er tilskuerne. De rejser sig. Sidste sving. Skal det lykkes ham at komme forbi? Oi! Nej! Er det ikke? Ej, hvor var det fedt ræs, det der. Hold nu op. Tak skal du have. René Bak, mine damer og herrer, tager altså den der hitsejr, men jeg skal da love for, at han måtte arbejde for den. Sam Masters sendte ham altså på rigtig, rigtig hårdt arbejde. Nicky Pedersen nede som træer i det hit der, og så ikke noget til Nicky Luna. Ja, han får lidt slag i den tre gange verdensmester Nicky Pedersen her. Et point i det heat her. Han laver slet ikke starten fra bane 1 af. Men altså, René Bak er i front der i udgangen af første sving. Og se Sam Masters. Han giver bare ikke op. Han blev ved, han blev ved, han blev ved. Og han er lige ved at nappe ham til sidst. Der er faktisk forbi ham. Men hold nu op. Det var et fire omgang langt hundeslagsmål for Sam Masters. Lige her over startstregen. Her har vi, tror jeg, det aller sidste sving. Prøv at se Sam Masters der. Han kæmper en hård kamp, og han er der faktisk. Han er i front, men så kommer han op. Se der, hvordan de skubber. Albu mod albu. Det er vanvittigt, det der. Det der. Altså, jeg hørte en på indersiden hele tiden, så hørte en ham på indersiden. Det var fordi ham, der lå træer, han kødte, men han var langt bagud. Men jeg tror stadig, det ville komme. Hvis træerne, du ved, alle bjørngang ligger derude. Men han lå og kæmpede med ham på nummer 2 hele tiden. Så fik han lige kommet ud i mig. René Bak, sikker en dyst. Prøv lige at sætte ord på den der afslutning der, hvor du lige får glemt dig ind. Ja, det var sgu... jeg tror egentlig, døren blev lukket ret hårdt lige der, men... jeg føler ikke rigtigt, at jeg kører skide stærkt ud, så jeg skal forsvare mig selv lidt, og... skal finde et eller andet til den sidste hit, der virker lidt bedre. Det virker bedre, så vinder du igen. Det er det i hvert fald. Ja, ja, hvis det kan virke endnu bedre, René Bak, det må jeg nok sige, men hvis bare det virker sådan der, så vi får sådan noget speedbase, så skal vi ikke klage. Hvad er I sure over hernede, Niklas? Jeg ved ikke, om vi er sure over noget, vi er bare mere frustreret. Ja, det er noget med en fucking start, hørte jeg da. Ja, men det er også, fordi jeg plejer at have rimelig god start, men jeg kan ikke få nu af starterne i dag. Den diterer sig lidt af mærkeligt derude, og... det er op til os lige at få det rettet ind, men vi går lidt den ene vej i tænding, og nu bliver vi nødt til at prøve at gå absolut et stik modsat, og det må vi håbe, det kan lave starterne. Kan I vinde, hvis ikke Nicky han får styr på de starter? Nå, men det gør han. Okay. Han får styr på det. Vi kommer nu. Skal lyde. Tak. Ja, så er der ingen grund til at snakke mere om det. Her er det Mikkel Mikkelsen på inderbanen. Så er det Rasmus Jensen, det er Jesper Søgaard og Troy Batchelor. Der skal ud til aftens heat nummer 13.
han altså for fuld tro derude, Jesper Søgaard. Ja, men vi kan se det ude. Der er mere og mere race. Banen begynder at blive kørt op, men det der, det er altså godt kørt af Jesper Søgaard. Oj! Det fik jeg lige sagt lige tidligt nok. Ja, og der er rødt flag. Heatet afblæst. Og det vi ser, der sker nu her hele tiden med kørerne her, det er, at belægningen er meget, meget tung og tyk at køre i derude. Og lige så snart de kører ud og rammer det med baghjul, så ser det altså bare vupti, så kører den lige ud. Prøv at lægge mærke til det. Se, der får den bare ved. Og der kan man sige, at han sidder og sover lidt i øjeblikket, da det sker. Og så ryger han altså bare lige en salto mortale der. Prøv at lægge mærke til, hvordan den pikker af med ham der. Der er det bare afsted. Og der skal man altså være hen over cyklen. Man skal virkelig have styr på den, så man kan lige nå at fange. Så det giver en diskvalifikation, det der. Det er der ingen tvivl om til Esbjerg-køren. Det så ellers så godt ud for Jesper Søgaard. Og det er jo selvfølgelig vand på møllen for Region Varde, det her, at Esbjerg får 0 point her. Det er der ikke råd til i de her fireholdsmatcher. 0, det er meget, meget dyrt, og det er en tung vej at gå hjem igennem alt det der. Fy for søren, det går nas. Og her kommer han i Pedersen, holdleder. Nå, hvad skal vi sige til det? Der er lidt at tænke over. Og hvide kører. Selvfølgelig udelukket Jesper Søgaard. Det er sjovt at se, lægge mærke til de her ting, hvor nu har vi altså hele Esbjerg-holdet ude og hente Jesper Søgaard ind igen. Altså det er tydeligt at se det her holdsamarbejde, som fungerer. Alle kørende hen og bakker op omkring ham. Ja, du ser det her også. Altså kaptajn Niels Christian Iversen snakker med drengen dernede. Kom nu, gutter, vi skal tilbage ind i kampen. Jesper Søgaard, du bliver udelukket for at styre den ud. Hvad skete der i situationen? Ja, jeg tror, jeg var sgu ikke lige over cyklen, og der er sådan godt med træk i vandet op i banen, så stor kørefejl fra min side af. Er den svær kørebane ud? Jeg synes faktisk, det er okay. Jeg er bare ikke fokuseret nok på. Prøv at kigge situationen op på skærmen, fordi Jakob Olsen har jo siddet og fortalt, hvad der går galt. Så kan du selv lige se, du er oppe og ride lidt på galender der. Hvad siger du? Du er oppe og ride lidt på gelænder der, så ikke videre behageligt ud. Hvordan har du det? Jamen, jeg har det egentlig fint nok. Jeg tror, jeg nåede at tage rimelig meget farten af, inden det skete, så... Ja, idiot, man ligger og fører sikkert og kvarer mig sådan der, så... Super nederen. Ja. Tak for dine ærlige ord. Ja. E. Pedersen, jeg så, du var lige hen ved stævnlederen og markerer. Hvad sagde du? Det er for, at banen var rigtig god i første 10-12 hit. Nu kører vi over en plovemark med store fuger, så de er nødt til at slæve lidt mere. Det ødelægger hele speedlermassen, hvis vi er for. Men nu ser vi lige altså. Det håber jeg, at dommer tager det efterretning. Tak. Ja, Jesper Søgaard, han ved godt, hvad det er. Ikke? Han siger, at han er ikke hen over den, og ganske rigtigt, det skal man være i speedway. Det er racing, det her, og man skal være på gassen. Man skal have balance i sin krop hele tiden at være aggressiv ude på den bane der. Så, det er sådan, det er her på banen her i Aarhus Region Varde. Man kører op, og den er lidt fuger og lidt sport, og sådan har den altså bare altid været her. Og man kan sige, hvis man er en racerkører, og man tør at køre ud og køre i det der og simpelthen bide fast, så kan det være en fordel. Så har vi kører som Mads Cornelius, når nogle af de her drenge her, der har lidt huller i armene, der tør at køre derud. Men omstart, Ulrik, ikke får vi. Ja, det får vi nemlig, og der skal vi altså undvære Jesper Søgaard. Og lad os da bare lige tage den igen, så er det Mikkel Mikkelsen på inderbanen. Det er Rasmus Jensen på bane nummer 2, og så er det Troy Batchelor ude på bane nummer 4, Region Varde. A-køreren Troy Batchelor, som faktisk var sidst i det her heat, da de måtte blæse af, fordi Jesper Søgaard stod af. Jensen igen.
Troy Bachelor er langt op i banen. Ja, han kommer nu. Han er kørt forbi Holsted Køren. Og det vi ser der, det er, se der, hvordan den springer lidt derude. Og det er altså de der fuger, som de rammer i banen. De prøver at gå spidst ind, og når de så kommer ud og klipper dem derude, så springer den. Ja, Rasmus Jensen presser godt på Holsted Køren der. Bachelor var Varda i front. Rasmus Jensen prøver på indersiden. Der er to omgange tilbage. Bachelor ude foran, altså, men stadigvæk under hårdt pres. Rasmus Jensen har ikke opgivet det her. Men det er som om, de ikke kan finde fart nok, når de går ind. Det kan de ikke, Rasmus Jensen. Kører den lidt mere på den sikre side ind for enden. Og det skal han selvfølgelig passe på med. Fordi Mikkel Mikkelsen prøver også nu at køre lidt op i banen. Jeg tror, Bachelor, han kigger sig over skulderen. Går ind i det sidste sving nu. Og på den ikke, han tager tre point til. Øj, han kommer langt ud der. Ej, det er han. Og det er jo lige præcis det, der sker der. Det er, at han blev lidt for forsigtig i det sidste sving. Og begyndte at lege lidt med gassen. Og det må man altså ikke. Så var han ved at lave en fejl. Men jeg tror altså, han nåede lige nøjagtigt. Ja, det var først. Troy Bachelor. Jeg synes, vi får mange af de her tætte afgørelser på heatene. Ja, det gør vi. Og det er fordi, at man kan ikke give op på den her bane. Man skal virkelig kæmpe derude, og man skal race. Fordi at man kan hurtigt lave en kørefejl, hvis man begynder at slappe af. Men Rasmus Jensen, Holstedkøren, han er i front. Og så kommer Troy Bachelor. Her har vi så starten endnu en gang. Og for yderbanen der, der er han op at køre, hvor der er lidt mere muld, hvis vi kan tillade os at sige det. Det er sådan lidt kartoffelmark derude, ikke? Og der ruller han lige rundt om ham. Flot kørt, Australien. Lad os komme en tur ned i Ryttergården, hvor Jakob Hammerholt jo altid er der, hvor tingene sker. Ja, lige nu har jeg fanget Steven. Steven, I var lige nede i et lille hul, og nu har jeg altså scoret 3-2-3 i de seneste tre heats. Det går da meget godt for jer. Ja, men altså lige på det der er jeg ikke helt enig med det scorebord derom. Jeg har selvfølgelig heller ikke hørt, hvad der står. Vi bliver ved med at kæmpe. Vi har så mange bogstaver lige pt, vi kan stave til Region Varde, så hvis vi engang får stoppet det, så ser det sådan set rimelig godt ud. Tak for det. Rasmus Jensen, hvad er det for nogle tanker, der går igennem hovedet på dig oven på sådan et hit her? Om du gider at følge mig på Instagram, når vi er færdige med i aften? Det kan vi da godt måske forhandle om. Det er ikke utænkeligt. Hvad hedder det? Banen den er ved at være meget, meget sporet derude, og det gælder om at køre smart nu, fordi folk de hopper og springer lidt. Jeg troede, jeg skulle til at køre forbi Troy over målstregen, men jeg tror ikke, jeg fik ham helt. Hvad er jeres fornemmelse hernede? Når vi kigger lidt på stillingen nu, som jeg lige ser det, så ligger Holsted på 25, Varde på 23, Esbjerg på 20. Hvordan ser du på det? Jamen, det kræver selvfølgelig stadigvæk, at vi beholder den lille føring, vi har over Aarto nu, og skal have dem selvfølgelig ned på en tredje plads, men lige nu, der gælder det om at hænge i og blive på cyklen ude. Det hopper og danser sgu lidt for meget lige nu, synes jeg, så vi må se, der er, når der er på heat tilbage, hvordan det så går, om vi kan køre noget taktisk. Tak. Ja, vi må se, om de kan køre lidt taktisk sidst, men lige nu har Holsted altså nok at se til med at vinde matchen, altså 25-23-20. Der er masser af sort og slag, de ligger nede på fjerdepladsen og ruder rundt, men der er masser at køre om på de tre i spidsen. Guld, sølv og bronze er ikke afgjort endnu, det er de i hvert fald langt fra. Så, men det er det, som han siger også her, Rasmus Jensen, det er, det handler om at køre smart derude nu, og det er faktisk det, man skal være smart, men også aggressiv ude på den bane der. Det må være nøglen. Og mens vi står, Steven Andersen lige i gang med at sætte sit hold, sit Region Vardehold op til resten af matchen, så skal vi også lige have gjort banen klar her til de resterende hits. Der er masser af speedway tilbage. Vi skal bare have en lille pause. Stillingen, som det ser ud her i DM-finalen 2016. Holsted Tigers altså foran lige nu med 25 point. Region Varde har 23, og Esbjerg Vikings har 20 point. Og det betyder altså, at medaljerne stadigvæk er i fuldstændig åbent spil mellem de her tre hold. Slangerup Speedway Klub, ja, de kører med, men de bliver altså ikke noget som helst i denne her finale. Det kan vi godt konstatere på nuværende tidspunkt. Niels Christian Iversen og Troy Bachelor lige nu deler titlen er at være de mest scorende, men også lidt bemærkelsesværdigt, når vi kigger ned, at Nicky Petersen kun har fået 4 point ud af 3 starter. Han har ikke fået det til at køre endnu, i hvert fald Nicky. Det er der ingen tvivl om, og det har vi også hørt i de interviews, han er kommet med. Han kan ikke få materialet til at køre. Så, det hele står åbent endnu. Jeg synes, det er blevet en spændende match. Det kan gå til hver sin vej.
Lad os komme en tur ned til Jakob Hammerholt, der er havnet i selskab med, ja, det er et rigtig godt Speedway-selskab. Det er I. Pedersen, som er holdleder for Esbjerg. Når man er sammen med Ip, så sker der altid et eller andet. Ja. Ip, du har lige stået her stille og roligt, for en gang skyld, og kigget på, at banen blev præpareret. Hvad lader du mærke til? Det er for, at der var kommet nogle store fuger her de sidste fire hit, og så er de jævnt derude. Så jeg tror, det er jo rigtig godt her de sidste bare mange ni hit. Du snakkede lige med Thomas, som er holdleder for Holsted. Og han mente måske, at Varde kunne finde på at lægge nogle små spor ud en gang imellem, hvor de så får en fordel af det. Så du også noget, at der var en lille hjemmebanefordel, der var ved at blive rullet ud her? Nej, jeg synes, det var en skam, for de ville lægge splitmatch, når det blev så ud det der. Selv Grand Prix kører de jo træt af den nu her, så jeg tror, de lyttede til dommeren. Det sagde dommeren, at han den jævnt ud, så glat ud, så det ser godt ud. Så vi kører lige de næste hit, så regner med, at vi bliver sølv- eller guldvinder. Held og lykke med det. Tak. Det er ham. Ja, men det er ikke dig, der gør det. Roligt. De her billeder er fra lidt tidligere på aftenen, som seeren ikke fik glæde af, men det gjorde de så nu. Steven, hvad gik det ud på? Billederne, eller hvad? Nå, hvad hedder det? Det var, at der blev slæbt et dæk ind, som ikke var godkendt. Jeg ved ikke, om det var en fejl, og hvordan det skete. Det eneste, jeg ved, det er, at jeg er nødt til at opinere imod det. Altså, jeg siger ikke, at Michael Ligglad, han gjorde det med vilje. Jeg siger bare, at mit job det er at holde styr på mine drenge, og så være sikker på, at der ikke sker noget, der ikke skal på den anden side. Så. Vi siger, det var Slangerup, der kom ind med det her dæk. Har du så fået det ud af det, du vil? Jamen, altså, dækket er fjernet. Altså, så det synes jeg. Men ja, altså, der er tænding på. Det er fire hold, der vil vinde, og jamen, der er run på. Jeg ved, at der er nogle af mine kollegaer, der har brokket lidt over banen, og ja, der er et par spor ud af hjørnet. Men det her, det er eliten. Vi skal ikke kunne køre på det. Altså, hvad sker der nu? Nu kommer vi ind til det afgørende heat herinde. Hvordan står konkurrencen og jeres chancer lige nu? Jamen altså, jeg synes, jeg har et hammergodt hold. Altså, jeg har haft hele året. Vi kæmper for hinanden. Desværre så, som jeg har sagt før, så har vi fået så mange bogstaver, vi kan stave til Region Varde, men vi bliver ved med at kæmpe, og så kan vi ikke gøre mere. Tak, Christian. Men der er ingen tvivl om, Ulrik, det du snakker om her, at selvfølgelig må man ikke snyde med dækket, og hvad der er sket i den her situation, det kan jeg ikke svare på. Men jeg er bare nødt til at give Steven Andersen ret i det her. Altså, det er en racerbane, og er der et spor, det er egentlig, at de altså lige får dem alle sammen. Der er ingen fordel for Aarhus. Det kan godt være, at der er nogle af de her kører, der bedre kan køre på det her. Men jeg tror ikke på, at det her det er lavet for, at det skal passe hjemmebaneholdet. Det er simpelthen bare derudad. Det har vi også set, at det har givet noget speedway, hvor man skal bruge hovedet, og man skal køre ordentligt derude, ikke for at man kommer fremad. Så, men altså, de har jo kun én speedway-cykel hver, så alt er lige. Og det her heat, det tror jeg, de har ventet lidt på nede i Slangerup-lejren, for det er nemlig reserveheatet, det Andreas Ly er, vi skal have ud og køre for Slangerup, og han er, selvom vi snakker heat nummer 14, stadigvæk den eneste Slangerup-kører, der har været i stand til at vinde et heat. Nu starter han på inderbanen, Andreas Ly er, så er det Patrick Hansen, Esbjerg, det er Jeppesen fra Holsted, og det er Andersen fra Varde, Mikkel B. Andersen og Jonas Jeppesen, hvis vi skal have det hele med. Og det er altså reserverne fra hver sit hold derude nu her. Andreas, vi er her, stamper sporet rigtig, rigtig godt. Det vi ser, det er, at han skraber noget løs belægning ned i et hul, hvor der er startet tidligere. Og så pakker han det meget, meget hårdt med sin slæbesko der, som I ser, den der stålsko, man har rundt om støvlen der. Og det er den, man sætter ned i indgangen af svingen, når man kører. Helst ikke for meget, for så bremser det jo. Han komprimerer belægningen, så han får den bedste start mulighed og grib ned i baghjulet. Heat nummer 14. Oj! Det er Holsted. Kommer han derude, Region Varde? Ja, det gør han. Hold nu op, Mikkel B. Andersen, men han er altså blevet kørt forbi. Jonas Jeppesen er på ude i front. Holsted i front. Region Varde på en anden plads. Vi kan se, banen er blevet slæbt. Er lidt mere glat at køre på nu, end den var tidligere. Men Holsted i front. Ja, Jonas Jeppesen har helt styr på det her. Det har han. Har en godt forspring ned til konkurrenterne. Der er en omgang tilbage.
så skal der vist kørefejl til, hvis han skal sætte det over styr. Det er altså Patrick Hansen helt nede bagerst. Så er det Andreas Lyager på tredjepladsen. Mikkel B. Andersen, men ingen kan røre manden fra Holsted, nemlig Jonas Jeppesen. Flot, flot indsats af ham. Og den havde de brug for at holde sted. De var sådan ved at blive halet lidt ind. Ja, det var de, men stadigvæk ikke så stort forspring, men han laver en fantastisk start, Jonas Jeppesen, der, og har det hele under kontrol. Blev godt nok lige lidt tæt påkørt der, eller ikke påkørt, men tæt på at sætte det lidt over styr, men han er i fokus der. Han er godt klar, og selvom han er presset fra ydersiden af, så har han kontrollen på indersiden, og banen er lige slæbt. Den er ligesom billiardbord. Han kører lige med forhjul ind over den hvide kant der, så lige efter bogen. Og vi skal en tur ned til Ryttergården, hvor Jakob Hammerholt er klar. Jeg står med Jonas Jeppesen, som lige fik et eller andet ud af kroppen der. Prøv lige at sætte ord på den her sejr. Jamen, det var først lige, det var noget lort, så ja, at endelig få lige noget til at fungere, det var perfekt, så jeg skal lige ud af kroppen og lige vise de andre, at det kan altså også nok. Nu er banen lige blevet præpareret. Hvad er der at sige om? Hvad kan du sige videre til kammeraterne? Jamen, nu er der en del, siden jeg sidst har kørt, men da jeg valgte ude inden, så var den meget mere rough, var meget mere dirt nu. Så nu er den meget mere jævn, så det er lige at sige, hvordan nu den er, og hvad jeg har gjort for, at det kører sådan her. Tak for det. Det var så let. Og hernede i Esbjerglejren, der bliver der altså kørt taktisk nu. Som I kan se, så er det Niels Christian Iversen, der gør sig klar til at komme på banen nu her, i stedet for Jesper Søgaard. Ja, altså Niels Christian Iversen ud i stedet for Jesper Søgaard, og det er jo igen det her med, at de er mindst 6 point, det er de. De er 8 efter det førende hold lige nu, så må man spille taktisk reserve. Det vælger de at gøre. Søgaard ud, Niels Christian Iversen ind. Ja, så Søgaard efter sit styrt før er jo selvfølgelig lidt rusten også, ikke? Men ingen tvivl om, at det her, det er det rigtige valg. Ind kommer han her, Niels Christian Iversen, dansk mester, og lige sætte tingene på plads her på Esbjerg. Det er nu, de skal rykke, hvis de skal have pointene. Og så har vi Mads Cornelius, hjemmebanekørende i rød på bane nummer 3. Han har altså været stærk indtil nu. Og tag heller ikke fejl af Holsteds Kasper Lykke Nielsen. Han har altså lavet 6 point i sine første 3 starter. Det har han nemlig, han har været stabil. Han har lavet 3 totaler, ikke? Så det er fremragende, ganske udmærket. Kenneth Hansen kan jeg se, at komme ind også i stedet for Vicky Luna, så det er en taktisk reserve der for Slangerup også. Så altså Slangerup spiller Kenneth Hansen i det heat her. Og han er her. På banen nummer 1. Så godt på at se Corneliusen der. Ja, Iversen kommer. Iversen er altså op på anden pladsen nu. Esbjerg kører op på anden plads. Mads Corneliusen kæmper alt, hvad han har i sin magt for at komme op forbi. Men Niels Christian Iversen angriber på Kenneth Hansen nu. Det er Holsted sidst. En omgang tilbage. Det er altså Slangerup i front. Her kommer Niels Christian Iversen. Nu kommer Niels Christian Iversen. Han har fart i cyklen. Det har han. Han er bare igen. Nej, det kan han ikke. Niels Christian Iversen er væk. Så er det Mads Corneliusen på tredjepladsen. Ikke noget til Holsted lige nu. Det var Esbjerg, Slangerup og Region Varde. Esbjerg, Slangerup, Region Varde er i denne her. Så på luften.
Ibe, du skriver på livet løs. Det var en god taktik, du havde lagt der. Ja, det er godt kørt af Niels Christen Iversen der, for, og Mads, jeg tror kun, han lavede et point, så det ser fornuftigt ud. Nu går René Bakke ud og vinder. Tak. Ja, der er ikke så meget, hvad jeg er i tvivl om. Ja, der er lidt gammel spåkonen i ham en gang imellem. Ja, han ved det. Første sving der. Cornelius i den røde hjelmfarve. Han er godt nok langt ude. Prøv at se her, så kommer al trafikken her. Han er i den røde hjelmfarve, Mads Corneliusen. Der er han simpelthen nødt til at lukke af for gasomtaget, fordi der er ikke plads til ham. Kenneth Hansen. God takter for ham, men han kunne ikke holde den hjem. Niels Christian Iversen snød ham til sidst. Ja, han var altså nede og runde fjerdepladsen på et tidspunkt, Niels Christian Iversen, i det heat her. To point. Ja, det er flot. Niels Christian Iversen, det ser altså smalt ud derude en gang imellem. Vi kører godt nok tæt, men så alligevel så napper du heatet. Hvordan kan det være? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Ej, det er tæt derude. Det er hårdt arbejde, men jeg synes, det render fint. Og, altså, man er nødt til at køre lidt tænkeligt, når man kører derude. Vælge den rigtige linje og så videre, så det er tæt, men vi bliver ved med at kæmpe. Tak for det. Ja, han gør det altså fint, Niels Christian Iversen. For sit hold, han er oppe på 11 point for 4 starter. Har kun sat et enkelt tab. Nu er det tid til heat nummer 16. Som vi er ved at få lined op til her. Bjarne Pedersen er det på yderbanen, der er ved at gøre sig klar her. For Holsted. Ja, vi så René Bak, som skal vinde det her heat, siger hans holdleder. I Pedersen, det har han sådan set forudset. Så, ja, han sagde sådan ikke, han skulle. Han konstaterede faktisk, at det gør han. Den er ikke længere. Ja, så sådan er det. Og han starter på banen nummer 3. Man. Så let er det jo altså heller ikke. Og Jonas B. Andersen starter på inderbanen. Det gør han. Han er en god lille starter. Så er det Mikkel Mikkelsens lange over på bane 2. Han kunne score et point i dag. Mikkel Mikkelsen. Men der er ingen tvivl om, at Bjarne Pedersen burde tage den her med den form, han har i øjeblikket. Han har kørt godt, men omvendt set så vi også før, da han missede start. Så blev han sidst, ikke? For René Bak og Esbjerg. Kanonstart af ham. Mikkel Mikkelsen er to om lige nu. Jeg ved ikke, hvad der er sket med Slangerup, men de er begyndt at blande sig lidt i pointene i hvert fald. Bjarne Pedersen er på en tredjeplads for Holsted, og så er der Region Varde, der er sidst. Så, men de kan selvfølgelig glæde sig over, at Holsted er på en tredjeplads. Endnu i hvert fald. Nu i hvert fald, for han har altså ikke sluppet grebet, Bjarne Pedersen i Mikkel Mikkelsen. Men ham her, der skal det dele lige med stå tidligere op, og det er altså før klokken 4 om morgenen for at stoppe ham. René Bak, de damer og herrer fra Esbjerg. Hold nu op, han er godt kørende. En omgang tilbage. Mikkel Mikkelsen har også fart i maskinen, men han prøver stadigvæk at finde det, Bjarne Pedersen. Bjarne Pedersen gør alt, hvad han kan. Han prøver at line ham op. Nu kører han lidt op i banen. Spørgsmålet er, om det er nok i det sidste sving. Han er tæt på at gå forbi ham. Ja, det gør det ikke. Det bliver René Bak foran Mikkel Mikkelsen og Bjarne Pedersen på tredjepladsen. Hvad var det nu, Ip han sagde? Ja, men altså, man skal ikke tage fejl, Ip. Det skal man ikke. Han sagde, René Bak, han går ud og vinder det der. Det skal ikke være i tvivl om. Ja, hold nu op der. Bjarne Pedersen holder lidt akavet ude for bane 4 der og stejler en smule i starten. Og det gør altså, at de er bare kørt. Men prøv lige at se, hvor smukt han gør det her, René Bak. I den hvide hjelmfarve. Han er faktisk lige næsten inde og ligge hen over Mikkel Mikkelsen fra Slangerup. På et hjul der danser den stille og roligt op ad langsiden i flot stil. Det er meget, meget flot speedway-kørsel, det der er René Bak og Esbjergs kører. Super, super flot kørt.
Ja, det er flot. René Bakke, nu kommer holdleder Ib. Jeg er sikker på, at han er godt tilfreds, fordi han havde lige meldt til mig inden. Den der, den tager René. Det tager også René, han vandt. Ja, det gør du godt nok. Du lytter til chefen. Ib har altid ret, så det kan man lige så godt lære i Esbjerg. Så nej, det var jeg lavede en god start igen. Det er sgu noget sjovere at være foran i dag. Hvis du skal til at ligge og pølle rundt i alt det trafik der, så bliver det svært. Tak for det, René. Ja, ja. Det snapper til her i Varde i aften i den her super finale. Vi skal lige have en lille kort reklamepause, men når vi er tilbage, så er det altså med interview med den danske landstræner, Hannes Nielsen, der er her for at overvære finalen i aften. På gensyn. Her til superfinalen, hold DM, så er der altså masser af action. Og en af dem, der står og kigger på, det er dig, Hans Nielsen. Du er landstræner. Hvad synes du om det, du har set i aften indtil videre, der har kørt nok godt speedway i mine øjne? Hvad synes du? Ja, absolut. Super speedway. De kører jo som om det er VM-finale, og det er det næsten også. DM, det er jo rigtig vigtigt, så det er dejligt at se, det godt rejse. Hvad kan du bruge din funktion som landstræner? Hvad får du ud af at stå her ligesom og lure på de forskellige i forhold til at sidde og se det fjernsyn? Ja, men det er jo super at se det i TV, og I viser noget rigtig godt TV, ikke, med slow-mo og så videre, så det er rigtig fint. Men det er noget andet ved her live, og man har mulighed for at snakke med lidt af køren, ikke, og se hvordan de tænker og så videre, hvad de gør, sætter op i cykler og så videre, ikke, og efter de måske har lavet en fejl ud, man lige kan tjekke, hvad var det lige der skete der, så det er super at være her. Hvem har været bedst i aften ifølge landstræner? Ja, men det er jo altså når vi i forhold til danskerne, Niels Christian har jo rigtig givet en gas, ikke, og det er rigtig godt at se, at han også kommer tilbage igen nu også i Grand Prix, ikke, så vi håber, at han lige kan give den skalle resten over her og komme op i de top 8 også. Det her med dansk speedway og hvordan retten det peger, hvordan ser du dansk speedway lige på vej hen? Jamen nu har jeg arbejdet en del med under 21 holdet i år, ikke, og vi har haft nogle træningssamlinger, og jeg synes virkelig, at vi har nogle fine talenter, og vi ser også i aften, at de giver virkelig noget gas, så ja, vi har selvfølgelig døjet lidt med Grand Prix-køren, ikke, men vi håber lige, at en eller to af dem, de kan komme op i top 8, ikke, så vi har nogle Grand Prix-kører næste år også, men ellers, jeg synes, det ser lyst ud, og jeg synes, det arbejde, der er blevet gjort op til nu, har været rigtig fint, ikke, og vi har nogle super, både 85 kubik, 250 og 500 kubik unge glider, der kører, så ja, jeg tror nok på fremover også, at vi skal nok blande os i toppen. Nu skal du med på banen. Vi må kigge igen mere. Tak for det. Ja, vi må blive med. Tak. Er vi ved at skal have gang i heat nummer 17, og det er med Mikkel Bæk. Det er Sam Marsters, det er Kenneth Hansens Langerup, og så er det Rasmus Jensen fra Holsted på Bødebanen. Det gør han, og han har et skjul i linje, og det passer ham fint. Han er oppe foran. Rasmus Jensen passer ellers godt på Mikkel Bæk nu. Men altså Mikkel Bæk og Esbjerg hænger godt i jer på en anden plads. Kenneth Hansen er udgået nede bagved. Sam Master oppe i front, så det er noget, der passer hjemmebanefolkene her. Ja, den er altså vigtig, denne her. Specielt fordi de har Holsted nede på tredjepladsen. Så absolut en omgang tilbage. Der er ikke så meget at rafle om der. Den kører han sikkert hjem. Sam Masters fra Varde. Ja, det gør han. Kanon hit af Sam Masters. Der altså vinder foran Mikkel Bæk. Og med Rasmus Jensen på tredjepladsen. Og nu er det altså helt vanvittigt tæt. De ligger altså nu med 28 til Esbjerg, 29 til Region Varde og 30 til Holsted. Det kan ikke blive meget mere tæt. Lidt uro i starten, da vi så Mikkel B. Han prøvede at lave en 20-starter. Der snød han lidt sig selv, kan man sige. Men trækker godt igennem der og fører egentlig ræset der. Men i og med, at han ikke har forhjul og baghjul i linje, så har han ikke fart nok på i udgangen. Og det giver altså mulighed til Sam Master, hjemmebanemanden her, der indkasserer de tre point. Og når vi nu har snakket lidt om de her matchpoint, jamen så lad os bare tage den. Det kræver altså for Holsted, hvis Region Varde, hvis de vinder eller bliver nummer to i den her match, så er de dansk mester, uanset hvad der sker. Holsted, de fører den lige nu, og de skal altså for at skubbe Region Varde væk fra det her guld, ja, så skal de altså have Esbjerg med op på andenpladsen, og ja, Sam Masters
First a one, then a two, and now a three. How's it going? Yeah, it's getting better. Like I said earlier, I haven't ridden here before, and it's our home track, but I'm starting to get the hang of it now, and track's getting better, and my bike's getting better too, and I'm getting better. How's the feeling right now? You can see Mads running around and yelling. Yeah, Mads, he's a pretty good captain, so he's keeping us all pumped up, but it's going good. We're enjoying it. Ja, der bliver lige afbrudt. Det er selvfølgelig vigtigere at høre på Sam Masters end mig. Det kan man svært. Det er meget svært at være uenig i det. Det skulle vi selvfølgelig lige have klaret. Men altså, Region Varde... Det er jeg nu ikke helt enig i, altså. Nej. Region Varde skal altså blive et eller to, så bliver de mester. Hvis Holsted kan vinde det her, og Region Varde ryger ned på tredjepladsen, så er det altså Holsted, der bliver mester. Esbjerg, ja, de skal op foran Holsted, hvis de skal have gjort noget ved de bronzemedaljer, de har med at gøre lige nu. Sådan ser det altså ud. Men nu kommer cremen. Det er alle topkørerne fra hver hold af her. Med ryg nummer et har de altså. Det bliver noget af en gyser, den her. Du får lov at præsentere dem, Ulrik. Ja, værsgo. Vi har dem her. Det er Troy Batchelor, Michael Jebsen Jensen, Nicky Pedersen, Niels Christian Iversen, Varde, Slangerup, Holsted og Esbjerg. Et stærkere heat, det kan vi altså ikke sætte op i den her finale, men det er del med os et stærkt heat. Vi kan se på papir, kan vi i hvert fald ikke gøre det anderledes. Der er det, man kan sige, at Nicky har måske ikke lige været den stærkeste for Holsted i aften. Men, vi ved også godt, han kan godt lige trække kaninen op af hatten, når den skal være der, ikke? Og der blev drama på den her, det er der ingen tvivl om. Nej, og det skulle ikke overraske mig, at Nicky så går ud og tager det her kanonstærkt besatte heat, når han nu ikke har fået det til at køre. Så lige pludselig tænker han, nu skal det være løgn. Lad os se det. Jeg ved lige om et minut. Det er Troy Batchelor, men Nicky Pedersen hænger godt i. Der kommer han, Nicky Pedersen. På ydersiden der. Ja. Så altså Nicky Pedersen fra Holstad i front. Nu kommer Niels Christian Iversen efter ham. Det gør han. Forbi Troy Batchelor op på anden pladsen. Prøv at se, hvor langt ud han ligger, Niels Christian Iversen. Ja, kommer nu. Hold det der, se der, mand. Det er jo vanvittigt, det der. Han kommer som skudt ud af kanon op ad den lange side der. Øj, hvor fik han fart på. Og han kører lige nøjagtigt 2-3 meter længere op i banen, hvor belægningen er lidt dyb. Og der skal man altså være en mandfolk. Hold nu op. Prøv at se, hvor langt han er foran. Halv lang tid foran Nicky Pedersen. En omgang tilbage, han kigger sig over skulderen. Han har bare det der under kontrol. Fuldstændig. Niels Christian Iversen er flyvende i dag. Han har altså noget med det der, når det hedder VM-finaler. 5 gange individuel dansk mester, og nu flyver han rundt for sit hold Esbjerg her i hold DM-finalen. 3 point, Niels Christian Iversen. 2 point til Nicky Pedersen. Et enkelt til Troy Batchelor, og så ikke noget til Michael Jebsen Jensen. Ja, og spændingen blev større og større nu. Nicky Pedersen laver starten, der han er helt suveræn fra start af. Og så drifter han op i banen derude faktisk, hvor vi så Niels Christian Iversen køre før. Og prøv at se der, man kan se, hvordan det er lyst inde på indersiden og lidt mørkere op foroven. Prøv at se, hvordan han stejler udgangen af sving. Og det er helt perfekt. Det giver ham lige et skud og kører op forbi Troy Batchelor, og så er han i front. Men han sabber lidt for meget af. Han kører den for sikkert og kører ind midt på det glat der. Og der kommer Niels Christian Iversen, der piver forbi ham. Og lad os lige komme ned og høre fra Nicky Pedersen, som altså denne her gang fik nappet starten, men stadigvæk kun fik 2 point ud af det. Nicky Pedersen, hvad tænker du om det her hit? Du fik ikke fuld point ud af det. Ja, nu kan jeg da køre fremad det mindste. Lav rigtig god start. Jeg kommer måske ikke langt nok ud. Jeg synes, de andre de kører på tangenterne derude. De er oppe og rammer det hele tiden, og det skal vi jo nok alle sammen. Det er jo ræs, det er DM, men jeg kom nok ikke helt derop, og den er tungt op. Min cykel var lidt for aggressiv stadigvæk. Jeg vil nødt til lige detone lidt mere, fordi den er lidt for voldsom deroppe, når jeg rammer det. Så nu kunne jeg da lave starter, jeg havde fart i den, men jeg vil lige prøve at rette lidt op på det næste scene. Jeg tror, du skulle til at sige det med vildt, at Niels Christian Iversen kom forbi, fordi det betyder jo, at han vandt. Det betyder jo faktisk, at I lige nu ligger til at vinde DM, fordi at Esbjerg ligger nummer 2. Jamen, det var det også, men jeg vil bare ikke sige det på tag med. Tak. Det er jo faktisk... Christian Iversen, champagne eller pølsevogn, hvad går det ud på? Ej, den er tungt ude foruden, men jeg synes, det er derude, man skal ud, hvis man skal køre forbi, fordi at, det er derude, det går stærkt. Også derude, det kræver lidt, jeg tror ikke at sige ordet på tv. Ja, det kræver lidt havregrød til morgenmad i hvert fald. Tak.
Ja, det var da det ord, Stine Bjerg Jørgensen manglede. Det var havgrød. Men prøv lige at se der. Og jeg er bare nødt til at sige, deroppe, der skal man være i form, og man skal holde gas på, og det gør han. Så lejende let ser det simpelthen ud. Og det der, det er en smuk speedway. Godt kørt, Niels Christian Iversen. Lige nu, lige nøjagtigt nu, der er Holsted dansk mester. De fører Esbjerg nummer 2, og Region Varde er nummer 3. Og det er det, der skal til for, at Holsted bliver mester. Men der er et point mellem de tre første. 32, 31 og 30 ligger de på. Nu kommer reserverne. Det er Jeppesen, det er Andersen, det er Lyager, og det er Patrick Hansen. Varde, der er i front. Mikkel B. Andersen, der tager den der. Og nej, der skal der lov for, han fandt farten på vej ud af sving 2. Andreas Lyager på en anden plads. Og det er jo selvfølgelig noget, der passer ind i bogen, det her. For Region Varde. Holsted er nede på en sidste plads. Uden for billedet her kommer de. Flot kørt. Mikkel B. Andersen, han er i front. Og så er det altså Patrick Hansen på den anden plads. Det er Esbjerg på den anden plads. Og så kommer Lyager på tredjepladsen. Men altså, det er et vigtigt point, det her. Patrick Hansen har ikke scoret point endnu i aften. Og det er altså nu, han skal score, ikke? Så han er ude at lave 2 point indtil videre her for Esbjerg. Og Mikkel B. Andersen, han gør det godt. Sidste omgang. Mikkel B. Andersen. Der tager Mikkel B. Andersen den, og han gør det foran Patrick Hansen og Andreas Lyager. Ikke noget til Jonas Jeppesen. Jamen altså, det er jo fuldstændig vildt det her. Nu blev afstanden altså endnu mindre. Nu hedder den 33-33-32. Smuk start fra Mikkel B. Andersen der. Vardekøren. Og så har han egentlig bare danset sin egen dans i den der. Det var de 19 ordinære heats, og så kommer der altså 3 heat tilbage nu, som er nomineringsheaten. De 3 bedste fra hver hold skal ud og mødes her til sidst. Hold nu op, det bliver noget en crunch. Ja, det skal jeg lige love for. Der kommer altså til at ske ting og sager nu, og der er, ja, det hele på spil. Sådan, man! Mikkel B. Andersen, en sejr. Hvordan var det derude, hvis I den her sejr sørger for, at I lige nu at fik DM-guld tilbage til jer? Det er skide dejligt. Lækkert. Banen er blevet bedre nu, så det, og vi har fået sat op til at spille, så det er kanon. Du kommer lidt humpen ind. Hvad gik det på? Jeg kørte over målstregen herinde. Der var lidt derude på gul derude. Der kan man se, at der lige har lidt meget belægning. Så fik jeg sgu min fod under bordbolden. Så den sved lidt, men en hård aften for jer 2 brødre. Ja. Tak for det. Tillykke med det. Ja, sådan nogle ting, det gør selvfølgelig ondt. Lidt mindre ondt, når man er midt i en DM-finale. Så er det altså bare med at komme videre. Der er ikke så meget at snakke om. Og prøv lige at se den stilling. Det er 33, 33, 32. Det hele kan skifte i de sidste 3 heat. Guld, sølv og bronze. Det er sådan, vi gerne vil have det. Det er sjovest at lave tv, når det er spændende, ikke? Så, og det må vi sige. Desværre for Slangerup er jo kørt lidt af dansen i aften. Det har været uheld og dårlig præstation, og sådan en rigtig, rigtig god stor cocktail, der er rodet sammen, ikke? Så, du har fuldstændig ret. Her har vi Nicky Petersen inde i Ryttergården for lige lidt cool spray på fingrene og lige et glas vand. Og mens Nicky lige får sig en pause, så er de ved at gøre banen klar, og det benytter vi jo også altid til lige at tage en lille pause inden de 3 heat, der afgør DM for hold 2016. Så er vi tilbage, og det er nu, det hele skal afgøres. Hold DM 2016, 3 heat tilbage, kun 1 point adskiller de 3 bedste hold. Vi skal til nomeringsheatene nu, hvor holdlederne nomerer kørende til de enkelte heats. Lad os komme ned til Stine Bjerg Jørgensen. Jamen, det gør vi da. Jeg går lige en tur herned til Lars. Fordi Lars, nu skal vi til de her nomeringsheat. Kan du ikke lige fortælle os, hvordan I stiller op nu her? Jamen altså, vi har ikke meget valg. Altså, det første er jo nomineringsheat, der har sætter vi Mikkel Mikkelsen ind. Og i det næste, der er det Kenneth Hansen. Og så i heat 22, hedder det vel,
der er det vores reserve, Andreas Lyager, som igen har været vores bedst scorende, og det er jo simpelthen ikke godt nok. Men det er det, vi gør. Det er overraskende for dig. Ja, men altså, det er meget skuffende at slutte af på en sæson, hvor det har gået op og ned, men altså, vi havde et hold, som virkelig, og vi havde selv regnet med, at vi skulle kunne komme op og drille i dag i hvert fald, men altså, den her affære, synes jeg, havde direkte pinlig, ikke? Jeg er sikker på, at du går og grænsker over det allerede nu, men kan du sådan komme med en forklaring på, hvorfor det ikke har været jeres aften? Nej, altså, vi har haft nogle masser i år, hvor er det gået ned ad bakke for nogle enkelte kører, men i dag, der er det et kollektivt nedbrud, og det kan vi ikke, der har været smadret nogle motorer, nogle tændinger, der er røget, to koblinger, der er brændt af, og udover det, så har de bare slet ikke været klar. Så det er en rigtig LOR, det dag i dag, ikke? Og godt derovre. I må ud og køre lidt for jer nu her, tak for det. Så vi skal i hvert fald se, om vi kan få lidt oprejsning i de sidste tre hit. Tak for det. Her ved Varde, så står Steven, og du har ikke haft så meget at vælge imellem, men bare lige for vores, fordi du kan ikke, din kører har ligesom givet sig selv med pointvæsen. Men kan du ikke lige zoome op, hvordan stiller du op i de sidste tre hits? Jamen, jeg sætter Mads ud den første, jeg sætter Sam ud den næste, og sætter Troy ud den sidste. Det er utroligt tæt. Det er en holdet leders mareridt, men alligevel også derfor, vi kører den her sport, det er jo fordi, det er spændende. Altså, så. Du får helt snavs på næsen og alt muligt. Hvad sker der hernede? Hvordan er stemningen i Varde lige nu? Jamen, jeg er jo et dampbarn med stress, når vi er holdleder, åbenbart, så det går stærkt lige nu. Jeg synes, det er hammerspændende. Jeg har lagt score på det nu, jeg kan ikke gøre mere. Held lykke med det. Jo, tak. Hernede i Holstedlejren, der skal holdleder Thomas lige snakke lidt med et par kollegaer. Men Thomas, kan du ikke lige fortælle os, hvordan I stiller op i de her tre nomineringsheats? Jo, vi har Nicky Petersen ude i den første her. Og så har vi Bjarne ude i nummer to, og Rasmus Jensen i den sidste. Overrasker det dig, at Nicky kun er din tredje højest scorende? Ja, det gør det. Han har ikke gjort det så godt i dag. Men det er nu ikke fordi, at det betyder det store, når bare resten af holdet gør det. Og vi er med nu. Vi går nok et point bagefter nu, men det laver vi om på i det her heat, og så ser vi lige, hvad der sker. Jeg tror, det bliver meget, meget tæt, det her. Jeg så, du lige gav Ip hånden nede på Esbjerg. Håber I lidt på deres hjælp? Ja, men der er altid noget kørende mellem Ip og jeg, og det var bare sådan lidt venskabeligt klap for, at nu må vi se, hvem der er bedst i dag, og det håber jeg selvfølgelig, vi er. Tak for det. Ja, Ip, du har lige hilst på over ved Holsted. Kan du hjælpe dem? Vil du hjælpe dem? Nej, selvfølgelig. Vi kører for at vinde, men alt kan ske. Men jeg har jo en rimelig god fornemmelse her med Mikkel og René og Puk. Altså, og Puk er fantastisk godt kørende. Altså. Men hold sig selv smidt lidt med her de sidste par hit. Altså. Men alt kan ske, hvis Holsted står til. Vi blev to og var det sidst, så Holsted dansk mester. Men vi kører efter sølvmedaljen. Eller vi kan nå at vinde for at slange og være håbløst bagud. Tak for det. Tak. Ja, det er nemlig det. Hvis Esbjerg kan komme op foran Holsted, så får de altså sølv i stedet for bronze, og det er der ikke nogen tvivl om. Selvfølgelig vil de have det, hvis de kan få det. Meget, meget spændende. 33, 33 og 32 er stillingen, altså mellem de tre førende lige nu. Så er der slag på 16. Men lige nu er det altså Region Varde, der ligger til at blive dansk mester, fordi de fører. Det kan være fuldstændig byttet rundt efter det her heat, hvor René Bak starter på inderbanen. Så det er Mikkel Mikkelsen, Slangerup, det er Corneliusen fra Varde, og så Nicky Pedersen Holsted. Ja, det er noget af en gyser. Der er altså også pres på ham her. Tre gange verdensmester. Det er nu, han skal ud og levere. Han har kun lavet 6 point i aften. Ja, det har ikke lykkes for ham. Men han ved også godt, at der skal være en hitsejr nu. Han fik sat starten i sit seneste hit. Der kom bare en Niels Christian Iversen med 230 km i timen på et tidspunkt i løbet af heatet. Men der kom han altså fra start. René Bak på Esbjerg. Jeg synes, han har gjort det fremragende i dag. Han starter på bane 1. Laver gode starter. Men Mads Cornelius i den røde fra Varde. Han vil det her helt vildt på det her hjemmehold. Mads Cornelius, tror jeg, der har start. Nej, det er det ikke. Der kommer Mikkel Mikkelsen ind, og så kommer han derude fra Mads Corneliusen. Hold fuld skrald på. Ja, og så en lille smule kontakt der. Der er styrt derude. Det er René Bak dernede. Og det er jo selvfølgelig til en omstart, det her. Men så er spørgsmålet om, hvad der skete helt præcist. Om han var en solo, eller om der var kontakt mellem Nicky Petersen og René Bak.
har fået lidt slakker i munden. Ja, det har han godt nok. Går lige og spytter og hakker lidt for at slippe af med dem. De smager ikke så godt, sådan nogle. Her kommer Nicky Petersen. Ja, jeg tror faktisk ikke, der er kontakt. Det er utrolig svært at se herfra, ikke? Men man ser, at han trækker ben bagud. René Bak for ligesom at få det væk fra Nicky Petersens baghjul. Så, men det er jo, dommeren skal jo lave en afgørelse her. Der er en af dem, der skal diskvalificeres. René Bak, hvad sker der derude? Jamen, jeg laver en god start, men det spænder lidt ud i hjørnet, og så kører de alle sammen rundt om, og snikker han. Ja, han kommer også tæt op under, men fanden, der er et hul, og han skal tage chancen. Jeg tror, vi kører lidt sammen, da vi går ind i hjørnet, så må vi se, hvad dommeren siger til det. Men du fornemmer, I rører hinanden? Ja, jeg ved, vi rører hinanden, men altså, hvor meget og hvordan, altså, det ved jeg sgu ikke. Det er som siger, den DM, vi kører om, så selvfølgelig skal vi køre tæt. Nicky Petersen, René Bak siger, at I lige rører hinanden dernede. Hvad op? Hvordan opfatter du situationen? Nej, han var i hvert fald bag mig. Jeg mærker ham slet ikke, så det... Ja, jeg så det ikke. Tak. Og lige nu kommer meldingen. Det er René Bak, der er blevet udelukket fra heatet, og det vil sige, at dommerne skønner her, at der ikke er kontakt, i hvert fald ikke ulovlig kontakt fra Nicky Pedersens side. René Bak udelukket. Ja, det må vi jo også sige, at den er god nok. Der kommer et stort hul også, som René Bak selv siger, og jeg tror ikke, han er overrasket over, at han er udelukket for den der. Så det race der, og Nicky kommer hårdt op under ham. Han har meget, meget hurtig hastighed, så det er sådan, det skal være, synes jeg. Så, Han hedder det altså Ib, der lige skal tale med dommeren en gang. Og mens han lige gør det, så kan vi lige få en reaktion måske fra René Bak igen. René, er det fair nok med en udelukkelse? Det synes jeg ikke, vi kører sammen, men fanden altså... Det er jo nok en til min fordel lidt, men... Det er en holstedommer, så det er, hvad man kan forvente. Hvad mener du med det? Jeg er en gammel holstemand, og han dømmer altid til holstets fordel, så det gør han vel også i aften. Nu er de ved at smitte hele væk, så det er en god måde at hjælpe dem lidt på. Tak for det. Ja, det er jo en holstedmand, der sidder og dømmer, hører vi her fra René Bak. Ej, det er jo også en ærgerlig situation for René Bak, det her, ikke? Men jeg er bare nødt til at sige, at den her afgørelse, synes jeg, var okay. Der er ikke så meget at rafle om. Men når det så er sagt, så er der jo selvfølgelig en region Varde, der sidder knedet lidt i hænderne, ikke? Fordi at Esbjerg får altså 0 point i det hit her. Ja, det gør de. Og det gør jo en fordel for dem. Jeg ved godt, Mads Corneliusen havde starten, og han var op foran, han førte. Men Holsted... kan man sige, et eller andet sted har jo brug for, at Esbjerg blander sig i kampen her, så for dem var det jo heller ikke så... Nej, det var ikke så godt for dem heller. Nej, heller ikke det. Nej. Så. Man kan faktisk sige, at den her dom, den hjælper faktisk heller ikke rigtig Holsted, fordi de har brug for Esbjerg. Ja, det er det. Og man kan sige, et eller andet sted, så er det egentlig bedre, at Corneliusen bare får 2 point her, ikke? Ja, og vi skal lige huske at snakke om, hvis det her, det ender lige, altså med heat-pointene, så kører de et skille-heat for at få fordelt pointene. Hvis det ender lige med match-pointene, altså med de point, de har fået med over på forhånd, så er det de point, man har vundet i aften, der tæller mest. Og det er derfor, hvis Holsted kan komme op og få de 4 point i dag, og kan få sendt Region Varde ned på tredjepladsen, så har de 6 point hver. Men Holsted har fået 4 i dag, og dermed er det Holsted, der så bliver dansk mester. Det er lidt bøvlet. Jeg håber, det giver mening. Lidt forvirrende. Mads Corneliusen. Så skal vi se, om han kan gøre det en gang til. Han lavede en drømmestart der på banen 3 af. Bum. Så holdt han dernede. Nu skal det altså være klar, drengene. 15 sekunder. Er der tilbage? Ja, Holstedholdet, de skal altså håbe på slagrummanden Mikkel Mikkelsen her. Ja. Han kan gå op og nappe et point fra Region Varde. Ja. Men alle krydser, og Esbjerg håber, at slagrum vinder den her. Og Region Varde håber, at de vinder. Slagrum og slagrum blev nummer 2, ikke? Slagrum har mange fans i det her. Hold nu op.
Oj, det er Corneliusen og Nicky. Han prøver på inderbanen, Mikkel Mikkelsen. Oj, der kommer han på tværs. Corneliusen er smuttet. Nicky Pedersen efter ham. Mads Corneliusen, han er hjulet i linje, og han ligger derude. Han kører stærkt her. Han kan den bane her. Og det der, det er verdensklasse. Prøv at se der, hvordan han sidder på cyklen der. Han er bare kørt. Han er altså bare en halv lang tid foran tre gange verdensmester Nicky Pedersen. Arh, det er helt vildt. Han er meget, meget, meget stærk i dag, Mads Corneliusen. Og han vil bare have det DM-guld. Han vil have det DM. Han er kaptajn. Han er herovre fra. Det er hans, det her. Jeg vil have det hjem, siger han. Og jeg gør alt i min magt for det her. En omgang tilbage. Han er så hurtig og så langt ud i banen og kører der. Det er så flot. Tilskuerne er helt oppe at stå på lægterne. Her kommer han ind over. Det er Mads Corneliusen, der bringer Region Varde et stort skridt tæt på det danske mesterskab. Nicky Pedersen bliver to, og Mikkel Mikkelsen træer. Den der havde de brug for. Region Varde. Og nu begynder det altså at se godt ud for dem. Jo, men det er jo langt fra afgået endnu. Altså, der er to heat tilbage, og 0, den er ikke sjov. Så smutter de afsted der. Corneliusen i den røde hjelm fra Vardekøren, han er godt klar over, det er en mand, der er vigtig for mig. Og det er Nicky Pedersen, så jeg skal lige op og markere ham. Nicky er lidt smart at vende og gå ind på indersiden, men se, han kører på det lyse belægning. Og der er den meget hård, og så kommer Corneliusen lige derude, hvor man skal ligge, ude i plovfugen. Men det er altså sådan nu, at Sam Marsteds, der kommer ud for Region Varde, han kan sikre Region Varde det danske mesterskab. Det gør han, hvis han slår Mikkel Bæk, for så vil der være mere end 3 point mellem de to inden aftenens sidste heat, og de skal altså bare blive toer. Så Sam Marsteds med rød, hvis han slutter foran Mikkel Bæk med hvid i det næste heat, så er Region Varde dansk mester. Ja! Men lad os lige komme ned og høre fra manden, der gjorde det så godt i heat nummer 20, og formentlig har det rigtig godt lige nu, Mads Corneliusen. Down here, have a look. Coming down the straight, there's a big bump coming into the turn. So I hit it once and it fucking goes like this and shoots you past the corner. Come in mid-track like normal and then fucking bring it back down. Mads Corneliusen, en vigtig, vigtig sejr, du tog dig der med både Esbjerg og Holsted bagved, og nu kan Sam Marsteds altså gå ud og vinde han det her titel. Jeg har stoppet med at regne på det her, det har været alt for tæt. Vi mister en mand, og vi kan holde en teams undskyldning, men det er ingen grund til. Det skal afgøres ud på banen, og det bliver det forhåbentlig nu. Så at Sam, der er ny mand, han forhåbentlig får en lufttur. Men ja, som vi har sagt, vi har kæmpet alle sammen. Jeg kan ikke gøre mere. Tak. Ja, vi skal altså have Sam Marsteds foran Mikkel Bæk. Sådan i hvert fald 100% sikker. Hvis Varde skal vinde. Hvis Varde skal vinde, ja. Lige præcis. Og så kan han også slutte 2 point foran Holsted. Så er den også klaret. Så er det der med slagrup igen, at de godt vil have slagrup i spil. Fordi de kan ikke nå noget som helst. Men lad os nu se, hvordan det ligger. Sam Marsteds kan gøre det. Vi har ham i billedet her. Starter yderst på banen nummer 4. Esbjerg vil jo selvfølgelig også gerne op forbi Holsted. Ja, selvfølgelig vil de det. Så kan de jo få sølvet. Så naturligvis, ja, der er sølv og om her, ikke? Der er ikke det hele afklaret, uanset hvad. Men Region Varde kan tage mesterskabet. Det ligger i hænderne på Sam Marsteds. Og han starter godt. Det gør han, og han kører her også. Her kommer han blæsende. Sam Marsteds ligger sig i spidsen. Med rød hjelmfarve for Region Varde. Bæk jagter ham hårdt. Det gør han. Og hold lige øje med det, fordi Mikkel Bæk kan altså dermed også bringe Esbjerg for alvor ind i kampen om sølvmedaljerne. Eller den kamp er de inde i, men så ligger de rigtig godt til at tage dem lige pludselig. Ja, og så skal Bjarne Pedersen passe på, fordi Kenneth Hansen... Øj! Pedersen Nej, det var Mikkel Bæk, tror jeg. Undskyld, Mikkel Bæk, ja. Det er Mikkel Bæk, der ligger derovre. Ja. Og der er rødt flag. Øj, den er de givet af. Ja, det er et dumt tidspunkt for Region Varde. Men det er Esbjerg køren, så det er jo selvfølgelig godt for Region Varde, ikke? Så, og det betyder faktisk, at Region Varde et point er dansk mester, hvis de bare kan køre 4 omgange. Ja, det kan man sige. De har 2 heat til at lave bare et point. Ja. Prøv at se her. Han laver en overcooker, som vi kalder det, ikke? Han kører simpelthen rundt om sig selv. Ren rodeo-stil der.
Det er næsten lige før, man skal have en præmie for det der. Heldigvis slog han sig ikke. Mikkel Bæk bliver selvfølgelig udelukket for den der. Og det betyder altså nu, at Region Varde bare skal ud og have et point. Og to udelukkelser til Esbjerg. Ja. Det kan Pedersen ikke være stolt af. Nej. Lige her i de sidste tre afgørende heats, ikke? Og det først bliver dyrt. Først René Bak, og så Mikkel Bæk nu. Ja, for der kan faktisk ske det, at hvis nu Bjarne Pedersen går ud og vinder det her heat, og tager de tre point, så kan Esbjerg heller ikke nå sølvet. Så det kan gå hen og blive rigtig dyrt, det her. Det kan det. Ej, der er ikke så langt hjem til Esbjerg. Nej, det er der ikke. Selvom den godt kan føles langt i dag, ikke? Der bliver til gengæld ja. Det med 17 point i bagagen rigtig, rigtig langt for Slangerup. Det er det jo. Han kunne bare have ventet et sekund eller to. Han trykker så hurtigt på en rød lampe, fordi jeg var oppe og på vej ind. Men ja, jeg rammer det er plet, hvor der ikke lige er nok belægning til at gribe mig, og sådan ja, så drejer man rundt om sig selv, når man kommer så hurtigt ned i svinget. Så det er surt show, og surt at slutte aftenen på den måde, for jeg synes egentlig, at jeg endelig har haft noget fart i dag, og det har fungeret fint, så det er lidt ærgerligt at slutte af sådan. Men dommen er fair nok? Ja, det er det. Der er ikke nogen, der er i nærheden af mig, så det er min egen fejl. Det er det nogle gange, så jeg har kørt for at vinde og prøvet at hente noget ved rum på ham, og ja. Sådan er det. Så vælter man en gang imellem. Tak for det. Det var så let. Ja, vi ser beslutningen der. Den kan ikke diskuteres. Mikkel Bæk er naturligvis udelukket. Og det han netop siger her, det var, at han gjorde alt for at få cyklen ind på inderbanen. Fordi han fået det, så havde heatet fortsat. Og det havde jo så gjort, at Holsted var blevet, Bjarne Pedersen var blevet nummer 3. Men nu blev der jo en omstart, ikke? Så han havde håbet på, at heatet var kørt videre, hvis han havde kunne komme væk. Men det kunne han ikke nå. Sam Master. Han får en chance til. Men nu er det altså blevet noget lettere. Ikke fordi det var for svært for ham før, for der var han altså også flyvende. Men nu skal han altså bare holde sig på cyklen i fire omgang. Så er Region Varde dansk mester. Det tror jeg godt, han kan. Og så er der stadigvæk drama om sølvet. Man kan sige, at de har fundet lidt melodien, Varde, ved at de kører altså lidt længere op i banen dernede i første sving, end konkurrenterne gør, og han starter ude på bane 4, det er selvfølgelig lidt en fordel. Han får det der spring, et helt andet indgangshastighed ind i svingen, og kan blive deroppe, hvor det løse belægning er. Og det gør altså, at man bliver ligesom skudt ud af en kanon ud af svinget. Steven, hvad har du sagt til Sam? Jamen, folk er med at snakke om, at man bare skal køre et point hjem. Altså, vi har et helt mere til at køre et point hjem i. Vi skal bare køre efter at vinde lortet. Tak. Ja, der er ikke så meget. Bare køre efter at vinde hitet. Ja, det kan man sige, ikke? Men det vil altså være dumt at lægge sådan noget. Ja, man skal tænke sig godt om her, ikke? Fordi sådan en oversatsning, han lige stejler og kører rundt om sig selv, ligesom vi så Mikkel B. her før, ikke? Og så en udelukkelse i det sidste hit. Så er man lidt til grin, ikke? Så det er jo utrolig vigtigt, men derfor er der respekt for Steven Andersen, hvad han siger her, ikke? At vi går efter at vinde, og det ved de jo også, ikke? Så man skal heller ikke slappe for meget af, så går tingene også galt. Ja, det vil altså overraske mig, hvis vi ser Sam Masters ud og tage en kæmpe chance i et eller andet meget aggressivt i det her heat. Det vil altså ikke være særlig klogt, for nu at sige det mildt. Holdstedets Bjarne Pedersen på bane 1. Kenneth Hansen fra Slangerup på bane 3. Og så altså Sam Master fra Varde. Det er altså Bjarne Pedersen der i front. Der kommer han forbi Kenneth Hansen. Så kommer Sam Master op. Kører ind på inderbanen. Det ser altså ud, som om han tænker sig godt om. Sam Master og bare kører det ind på en hjem. Kenneth Hansen er lige pludselig på vej efter en heat-sejr. Ja, det må vi sige. Det må de ikke have for mange af. Som i en. Det er jo fedt at se, selvom man ikke har noget at køre for, så ræser man det nu ikke. Man vil simpelthen vise alle derude, at man godt kan køre speedway stadigvæk.
Godt kørt, Kenneth Hansen. En omgang tilbage. Slange op i front. Bjarne Pedersen, 12. sted på en anden plads. Og så altså Sam Masters er ved at køre DM-titlen hjem til Region Varde. Han ligger sidst i det her heat, men det er det point, de har brug for. Her kommer Kenneth Hansen ind over stregen. Så bliver det Holsted, og Sam Masters gør det, der skal til. De er danske mester, Region Varde. Efter en flot, flot sæson, så sikrer de det med et heat tilbage. Og så tror jeg, der er en australier, der skal en tur i luften. Vi er klar med det. Sam Masters. One point was enough, and you got the point. How was it up in the air? Well, I didn't think one point was enough, so I was chasing for four laps, but we won. That's all that matters. You were not told before that you just needed the one point. You were told to go out and push. Well, I didn't really know, mate. I just thought I'd go and do my best and see what happened. But I was winning the before I got restarted, so I think I deserved the win anyway. So you must have been quite surprised when you just suddenly got thrown in the air. Yeah, I come in and they're all throwing me up. I thought I only got third, but happy with that. Thanks. Det er ikke så tit, man fejrer tredjepladser i Speedway Heat, men i det her, der var det altså lige nøjagtigt det point, Region Varde behøvede. Nu de fire foran Esbjerg. Dermed er de stensikre. De er danske mestre 2016. Men vi mangler jo et heat, og vi mangler også to sæt medaljer. Ja, skål og tillykke, Steven Andersen. Du får lige en tår vand, selvom du ikke var helt klar over det. Den serverede Mads Corneliusen. Mads Corneliusen, vi skifter lige fra engelsk til dansk her. Hvordan har du det? Ja, men det er så fantastisk, og vi har været sidst, og det har været så vildt. Fantastisk følelse, og jeg har takket det hele ugen. Alle de her mennesker, der går og arbejder herude for vores skyld, det er så fedt at kan give noget tilbage til dem. Uden dem, så kunne vi ikke køre herude hver anden fredag, så det er så fantastisk at give noget tilbage. Hvad er det, der er kulmineret for jer i den her sæson? Jamen, det er sammenhold, og det tror jeg også, Steven har sagt 1000 gange i dag. Det er sammenhold, og det kan vi også se, når vi mister Jonas. Vi er trætte af det, men vi går ikke i panik. Hans bror stepper lidt gamet op og vinder det sidste reservehit, hvilket er fantastisk. Og vi andre, vi kæmper bare det bedste, vi har lært. Og vi har lidt haft ryggen op mod mor, men det er det der sammenhold, der har virkelig, virkelig båret os. Stort tillykke. Tak. Men nu skal vi have placeret nogle sølvmedaljer, og de er altså ikke placeret endnu, fordi Esbjerg er 3 point efter Holsted, og det betyder, at hvis Niels Christian Iversen kan gå ud og vinde det her heat, samtidig med, at Rasmus Jensen fra Holsted med blå bliver sidst, ja, så skal vi lige pludselig til at have omkørsel og alt muligt andet om sølvet. Det kunne faktisk være lidt fedt for os, der er ligeglade, hvem der får det, men bare sidder og godt kan lide noget spænding. Niels Christian Iversen, han skal ud og vinde heatet, hvis Esbjerg skal have sølv. Rasmus Jensen er manden, der skal forhindre det. Med blå hjelmfarve, han skal undgå sidstepladsen i det her heat, så bliver det sølv til Holsted. Men også lidt sjovt at sidde og kigge på. Det er topscore-heatet, det her, ikke? Jo. Andreas Lyager. Og så er det Andreas Lyager. Det er reserven for Slagerup, der har scoret flest point. Rasmus Jensen er med også. Rasmus Jensen er med. En stor overraskelse i det, men alligevel. Bjarne Pedersen og Nicky Petersen på holdet, ikke? Bemærkelsesværdigt omkring Andreas Lyager og Slagerup-reserven er, at han var også topscorer i semifinalen. Præcis. Det fortæller, at han har gjort det godt. Det fortæller også noget om, at dem, der skal levere varen i toppen af holdet, de har ikke gjort det. Nu er det tid. Hold især øje med hvid og blå. Hvid. Niels Christian Iversen skal vinde hele. Rasmus Jensen skal undgå at blive sidst. Troy Batchelor. Så er det Troy Batchelor, der smutter. Niels Christian Iversen er nede på en tredje plads. Det kan han ikke bruge til noget. Det kan han ikke, men han kører derud, hvor han kan lide at være. Der er godt nok langt ude. Bachelor i front. Der kommer Rasmus Jensen ind under Niels Christian Iversen. Og nu kommer Niels Christian Iversen for fuld gardin. Det var han meget fedt. Han vil vende det hit her, Niels Christian Iversen. Nu prøver han at køre helt ind på inderbanen. Troy Bachelor. Og så udgår Blyager, og det betyder, at Holsted får sølvet.
en omgang tilbage. Niels Christian Iversen prøver en hård kamp. Troy Batchelor ligger ude foran Niels Christian Iversen, der ikke opgivet. Nå, nu kommer Rasmus Jensen. Han kunne også godt tænke sig lige at køre forbi Iversen til sidst, selvfølgelig. Men hvorfor skulle han ikke gøre det? Men det bliver Troy Batchelor, så bliver det Niels Christian Iversen og Rasmus Jensen, og dermed sølv til Holsted. Og bronze til Esbjerg bliver altså resultatet. Men tænk en speedway aften. Det er spændende ind til heat 22. Der er ikke noget som helst, der er placeret. Jeg synes, det har været fremragende speedway, men jeg vil også lige tage hatten af frem der, Troy Batchelor der. Det er jo også så super godt at se, at han lige går ud og vinder det sidste heat her. I vundt guld, men han får lige lov at slutte den af på god manér. Altså A-køren og topkøren her fra Region Varde. Det har været en lang sæson, og han har virkelig stået ved deres side. Ja, det betyder også, at de ikke skal høre på noget pjat bagefter om, at nå, vi havde også 4 point med. Ja, det havde vi, men vi vandt også på banen. Færdig arbejde. Der er ikke så meget at rafle om. Tillykke med det, Region Varde, og velfortjent. Og så kan man sige rigtig mange ting om, at de havde et forspring med matchpoint, inden vi gik i gang i dag. Men de vandt også matchen. Så havde de været på 0 alle sammen, så havde de stadigvæk været dansk mester. Ja. Han skulle ikke have nogen lufttur. Han kører bare rundt om. Men ham der, han har altså været en stor del af det. Mads Corneliusen, kaptajn for det hold her. Han har virkelig skubbet de her to udlandske gutter i aften også. Og længere ned i rækken. Den tredobbelte verdensmester, Nicky Pedersen, han skal have en DM-sølvmedalje. Lad os lige komme ned til ham. Nicky Pedersen, sms'en bliver lige tjekket. Står der, øv, det ikke bliver guld, eller tillykke med sølv? Jamen, jeg nåede ikke at kigge helt endnu, hvad der står. Hvad tænker du selv? Jamen, jeg synes egentlig, at vi er ikke der, hvor det skal flaske i aften, faktisk. Ingen af os, men jeg synes egentlig, at vi holder den rigtig fantastisk. Vi har bare ikke lige det sidste, der skal til. Altså, vi er, hvor vi måske skal være i dag, og ja, du skal have held med for at komme på en udebane også og nappe den. Aarhus, de kom rigtig godt igen, og de kørte sgu godt derude, og fair play til det er en anden plads, jamen det er altid en anden plads. Hvis du sådan lige skal, altså, sæsonen slutter med en sølvmedalje for jer, er det tilfredsstillende sådan set over det hele? Man går jo efter top 3, altid er klar, man går efter guld. Jeg tror måske også, vi får ikke lov at få slutspil og få den hjemme på vores bane, så klar, så har vi også været det skarpere. Men nej, vi får en sølvmedalje. Der er ingen tvivl om, på Region Varde og Esbjerg og Holsted, det er tre rigtig gode hold, og vi får en sølvmedalje, skal vi være tilfredse med. Vi er på udebane i aften, skal vi stadigvæk huske på. Den her sæson for jer, I startede lidt tungt lige der, så kom I lidt bedre efter med det her holdspil, I fik kørt ind. Hvordan har det været sådan at slutte med det her? Nå, men jeg synes egentlig, det har været, som jeg siger, en rigtig god hold, og vi har haft nogle ting, vi skulle prøve igennem, og det har stort set været det samme hold, i hvert fald halvdelen af sæsonen, og så slut her nu, og der har vi virkelig hjulpet hinanden, og der har været rigtig god teamspirit, så ingen tvivl om, det skal vi bare arbejde videre på til næste år, så komme endnu stærkere tilbage, så lad være med at lave de fejl, vi har gjort undervejs. Tillykke med selvfølgelig i hvert fald. Tak. I Pedersen, I kom hertil som træer og ender også med bronze. Er det tilfredsstillende for dig? Ej, jeg synes, vi har en sølvmedalje, der ligger i hånden. Men så blev vi udelukket i hit 21 og hit 20. Det var lidt dyrere med 2 EX. Men vi er 2 point fra sølvmedalje, så det er lidt træls. Men tillykke til Region Varde med guld. Hvordan har den her sæson været for jer? Den er været lidt op og ned, hvor vi har haft nogle af vores B-kører, der har været i formkriser og sådan noget. Og lidt dumme ting, der har ødelagt sæsonen. Men så kommer vi stærkt til næste år. Du har også haft en mand, der står lige herovre, som forlod dig på et tidspunkt. Og så vendte han tilbage. Hvordan har det egentlig været for dig, som holdleder, at skulle komme igennem sådan noget? Jamen, det var mig og Mikkel, vi har haft sammen i 5 år, så tog vi en snak om os, så det er ok. Men altså, jamen, hjemme og ryste posten, så gør en rigtig godt hold klar til næste år. Hvad betyder det? Skal der ske nogle udskiftninger? Jamen, det er noget med, at vi har nogle kører, der er bønne C-kører, Patrick Hansen, og der bliver også skiftet ud over en par pladser eller sådan noget. Jamen, så kan du også så og kigge ned på Vardelejren dernede, der fester. Det er jo ved at være lang tid siden, at de har vundet guld. Hvis det overhovedet er sket, mens de hedder nu. Hvad siger du til dem i den sæson? Det er stort tillykke. De vundet guld i 2001. Vi så gjorde i 12 og 13. Vi vundet medalje 5 år i træk, så det er egentlig mere eller mindre tilfreds med. Og super fede arrangement, men vi ville godt have sølvmedaljen. Den smed vi selv i 20 og 21. Så vi går ned på skammel her med oprejst pande. Tak skal du have.